Så er det siger i hvert fald. Nu er vi på. Okay. Så skal vi lige opgradere. What? Top 10 gamers swatted on live Steam. Hej, og velkommen til vores Honduro debut. What? Med nærspilleren. Top 10 gamers swatted on live. Skal nok mute. Vi skal lige finde ud af at sætte det hele op, og så er vi klar. Jeg skal lige have noget med. Nå, det er cool. Ja, det er totalt hej til alle, der kigger med. Der er to lige nu. Og som sagt, velkommen til vores debut med natspilleren. Jeg hedder Elias Elliot, og det er Jakob. Og vores nye koncept, natspilleren, det er, at vi sidder og gennemfører et spil, et horrorspil, fordi vi begge to har lidt sådan, at ja, det er ikke det, at nerverne er bedst. Nej, jeg vil lige sige på forhånd, at jeg har rent faktisk snydt i den her udgave. Ja. Og jeg har gennemført det på forhånd. Og I bliver nødt til, fordi det her det er vores, jeg ved godt, nu tager vi den lidt på forskud. Men I er velkomne til, hvis der er et eller andet, der lyder af lort, der ser ud til at lort, så må I endelig skrive det. Ja. Fordi at det er det første gang, vi gør det. Vi har aldrig prøvet at livestream noget før. Nej. Og jeg vil også gerne sige på forhånd, det er en anden ting. Nu ved jeg ikke, om det kommer til at blive sådan. Men jeg håber ikke, at det ender med at blive sådan noget PewDiePie, hvor vi bare sidder og råber og skriger. Det gør vi kun, hvis der ikke er nok seere. Ja. Så vi bliver ved at skrige helt vildt. Ja, hele tiden. Fordi så kan vi få mange seere og views på det, og så skal vi tjene penge på det også. Ja. Og det vil vi jo gerne. Ja. Men som sagt, hvis I har svært ved at høre, hvad vi siger, hvis der er et eller andet, så skriv det til os. Og hvis I har kommentarer undervejs, et eller andet, skriv det. Så skal vi nok reagere på det. Kan man så se det derude i siden? Ja. Jeg ved godt, det er lidt amateur night. Vi skal lige... Det var største. Vi skal lige lære det her igen. Yes. Hvis I går ud, som jeg kan se det, så er der en chatmulighed, hvis I er på YouTube. Hvor I kan skrive sammen med os, mens vi kører det her løs. Vi har tre seere lige nu, og jeg laver lige en hurtig opdatering på Facebook om, at vi er i gang. Kan du ikke gøre det, så pisser jeg imens, så kan vores tre seere nyde det. Og jeg sætter kameraet med derude. Prøv at fortælle mig, om man kan høre det, fordi jeg åbner døren. Jakob holder døren åben ude i toilettet, så hvis I kan høre ham tisse, så sig lige til. Hvordan lyder det? Meget rislende. Og meget pikant. Hvis jeg nu skruer ned på fjernsynet. Det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Fedt fjernsyn du har, Jakob. Hvad så med det? Jeg kan ikke skrue ned. Okay. Hvad er det, du ikke kan skrue ned på? Mads Mortensen. Halleluja. Velkommen til, Mads. Det hele kører. Jeg tror, det kører, som det skal. Og nej, det... Nej. Nå. Godt. Jeg håber, du spiller. Og jeg tænker, at du bare skal... Vil du skrue ned, eller hvad? Nå, det er det, firma tjekker. Hvor du blande? Ja. Der er en kommentar. Vi har fået en kommentar. Ja, en Mads, der siger halleluja. Nå, det er det. Genialt. Nu synes jeg, du giver dig selv pres, Mads. Som jeg ikke ved, om vi kan leve op til. Det er en, Thomas Bo Larsen-reference. Oh, ja. Halleluja. Okay, vi skal lige give den 4 minutter. Det, fordi jeg tænker, vi har lovet at starte helt. Så må vi også vente til det, ikke? Nå ja, det er rigtigt. Klokken er 20.56. Det er rigtigt. Jeg troede, klokken var langt op. David, han spørger, om vi ikke kan gennemgå, hvad spillet handler om. Okay, det kan jeg godt. Uden at spoile det, fordi du har jo spillet det. Jeg har ikke spillet det endnu. Det er første gang for mig. Okay, jeg kan godt prøve at gennemgå det. Man er, så vidt jeg husker, en kunstner, der gerne vil fuldføre et maleri, en trudeværk, og i det, man vender hjem til sit,
til sit kæmpe store hus, og så begynder der at ske mærkelige ting og sager. Og resten, det siger sig selv. Lige ved det, det er mig en snip, der er så, så er der nogle lag af frygt. Så er der nogle lag af frygt, ja. Og jeg tror også, at det skal forstås symbolisk. Det er en allegori for, at der også er lag af maling. Jeg tror, det er sådan, det skal forstås. Yes. Det er sådan noget frygtelig, frygtelig maling. Og jeg ved ikke, om du når igen fortæller det, det lyder lidt røvkedeligt. Vi mister seer det. Vi har 15 nu, vi skal holde på dem. Det er pisse uhyggeligt, venner. Det er pisse skræmmende. Ja. Men vi starter klokken 9, det er om cirka 3 minutter. Så du kan godt nå lige at hente en kop kaffe eller andet, fordi når vi først går i gang, så kan du ikke gå nogen steder. Fuck, nu spikede den lige 23 seer, Elias. Det er for sindssygt. Det er fantastisk. Ja. Hængt. Nå, det er den, vi lige har svaret på. Så er der en, der skriver, the men, the myth, the legends, han lurer. Rasmus spørger, hvor længe vi tror, gennemgangen vil tage 4-5 timer? Det tager 4 timer rundt regnet, ja. Cirka 4 timer. Det er skyder det til. Og så, så vidt jeg husker, så er der 6 kapitler, og det tager, fuck jeg er dårlig til hovedregning, en halv time, 45 minutter per kapitel. Okay, det passer meget godt cirka med 4 timer. Okay, godt. Fordi at jeg er sproglig studerende. Det er jeg også. Så jeg lader bare som om, at det lyder rigtigt. Jamen det er... Ja. Fordi Jakob har... Altså hele konceptet med de her spil, i horrorspil, det er, så vidt muligt skal vi ikke spille dem før nogen af os. Nej. Jakob har snydt lidt med den her. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, at han ikke vil tage et ansigt på vores første livestream. Så han overlader det der med at skide til mig. Og jeg har faktisk gjort én ting på forhånd. Nu skal du lige se her. Jeg har, da jeg gennemførte det første gang, så lavede jeg den her note. Og den her note, den kommer vi til at bruge sig. Man kan ikke se en skid med. Den her note, ej, det er det her kameraet her. Den her note, den er meget, meget vigtig. Vi kommer til at bruge den senere. Så det er derfor, jeg snød på forhånd. Det er for, at vi ikke skal sidde og bruge mega meget tid. Det er ligesom en Hinchley walkthrough. Ja. Godt tænkt. Var det fedt, at I er så meget på og allerede skriver med os. Det er dejligt. Det er vi super glade for. Jeg skal lige sætte noget strøm til min laptop, og så er jeg klar. Ja. Jeg vil også have en rolig med mit navn. Det forstår jeg ikke. Jamen det tror jeg er sådan noget... Vi må lige rette os, hvis vi tager fejl. Men er det ikke sådan noget med, hvis man har en anden speciel status på YouTube? Eller... Hvis man ved, hvordan man bruger det, så kan man få et krone for sit navn. Jeg ved det ikke. Okay. Altså, I skal lige vide, der er rigtig, rigtig mange, der livestreamer på YouTube, og der er rigtig mange, der er super cool til alt det her med, og altså med kommentarer og effekter og sådan noget, ikke? Det er vi ikke. Vi aner ikke, hvad vi laver. Nej. Vi har fået det her over at køre, og det i sig selv er en lille sejr. Vi er lidt stolte. Og det skal hyldes. Emil Nissen skriver close enough. Jeg håber, han er i familie med Christoffer næsten. Svarer I på spørgsmål imens, eller hvordan? Ja. Ja, det I guess. Jo, selvfølgelig. Og nu tror jeg simpelthen, at klokken er helt... Spiller ikke med eller uden bukser? Ja. Det bliver lidt forskelligt undervejs. Ja, ja. Har du en forlængerledning, Jakob? Nej, det har du ikke så. Nej, men du hvad? Så tror jeg, sådan her. Jamen, kan man ikke bare hive den der frem? Jo, hvad med ledningen? Okay, nu, that's my cue. Skal vi ikke gå i gang nu? Jo, to sekunder. Okay. Den sorte jord, den er jo altså fra. Skal jeg noget? Hvad for en? Er der noget til setup? Nej, bare gå nok. Godt. Så, venner, er vi sekunder fra at gå i gang med Lea Sofia. Og I må endelig sige til, hvis der er et eller andet med lyden, noget med forbindelsen eller sådan noget, fordi at, som Elias lige sagde, vi er retarder, når det kommer til det. Må jeg do the honors med at starte? Du har jo spillet. Nå, vil du tage det første kapitel? Ja. Ja, det er en deal. Så kan du sidde herovre lidt med den her også. Your current progress will be lost. Okay. Ja. Fint. Skal vi have plads, så kan du sidde med computeren. Ja. Godt. Så kører vi. Og giv lige feedback, jer der ser med, om hvordan lyden er i forhold til, at I kan høre os og spille. Er det et krav med bukser? Spørger David. Kun til at starte med. Ja. Fordi du kommer til at skulle skifte dem. Der er seriøst et tidspunkt, hvor jeg måtte holde mig for øjnene.
Men, men lad os se, hvordan vi klarer den i den her udgave. Der er ikke for lyst, vel? Altså, spørg du. Nej, det er løgn. Ask er med. Lyder godt. Har Shubidua lavet musik? I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. That is painted with feeling is a portrait of the artist, not of the sinner. It's going to start sitter. Sitter. Flot. Ja. Men jeg ved godt, det ser ud som om, at det hakker en lille smule, men der er mening i bevægelsen, bare rolig. Dear sir, we would like to ask you to cease bothering. Control specialists. Ja, altså det er noget med, at der er pisklamt i det der hjem, der skal laves skadedyrsbekæmpelse. Mm. Er det ikke det? Jo, pesky pest pacification. Jo, der er simpelthen pis ulækkert i det hjem. Fedt. Det er første gang, jeg spiller med PlayStation med over 40 mennesker. Meget skæbende, kan jeg se. Det første, du skal gøre, hvis jeg lige må hjælpe, det er, at du skal kigge til den her side, og så lige kigge på, hvad der står ind til dit malerum. Der er en note der. Sir, I didn't touch the workshop just like you asked, although I can imagine the mess that's inside. Also, if you care so much for that room, maybe you should pay more attention to where you leave the keys. I brought them back to your office. Have a nice day. Godt. Vi skal have nøglerne for dit kontor. Det er det, skal hellere, min ven. Der skal ikke noget. Det var du allerede. Nej, det vil jeg ikke. Toilettet, der skal vel ikke ud. Altså, det er fedt. Altså, det er for det første. Jeg skal lige se en ting. Det vi kunne få det til at spille på bedst her, det er medium setting, så I får ikke den fulde oplevelse af grafikken, men det er virkelig, virkelig flot. Ja, det er ret pænt, men der var så åbenbart et sted på nettet, hvor der stod, man skulle ofte bruge et LAN-stik. Det har vi ikke. Netkablet. Been working all night, don't wake me up. Jeg synes, du skal gå derind. Dumpling all around, dumpling all around, dumpling all around. Det kan man. Dumpling here and there, dumpling everywhere, and I must declare. Lights off, please. Er det hjemme hos mig? I gerne vil have, at der bliver slukket lys? Er der for lyst hos os? Er det det? Okay. Rasmus, vi skiftes hver gang der er kapitelspring, og det er der cirka hver 30. minut. Så jeg skal lov til at lide lidt i starten? Ja. Der er åbenbart et stort galleri, der er gået op i flammer. Prøv lige at se detaljerne, ikke? Jamen, det er... Det er ret lækkert. Det er virkelig flot. Der var nøgler. Var det ikke nøgler? Oh. Det er en ring. Kig på det der spejl, kan man ikke det? Nej, det kan man ikke. Andreas, han skriver, det er ret vigtigt, at I kigger på alt. Man går hurtigt glip af de små detaljer. Ja. Sorry, couldn't sleep. The leg's been acting up again, tror jeg, der skal stå. Figured I might as well do some work. Love you. Men der bor ikke nogen i huset nu, vel? Jeg tror, at du er den eneste, der bor i huset. Udover kammertjenerne. Ja, der fik jeg også et chok første gang.
Hvem fuck stiller os flasker sådan der i? Total retarder. Det er fucking irriterende. Men det er det... Okay, det er så ikke hans kontor, jeg er på lige nu. Det er så hurtigt, jeg er. Hov, hvad er det? Ligger der ikke noget der? På bordet? Hvad med på gulvet? Nå, altså blodet. Nå, der er et lys på bordet. Nå, ja. Det ligner en lille fyrfærdslys. Prøv at åbne døren. Nej, den er lukket. Vi skal have den nøgle. Nå, den er måske derinde på kontoret. Det er det, der er hans kontor. Undskyld, det er rigtig lille. Yes. Behold lyset tæt, hvis du føler dig tryg. Det gør jeg ikke. Ja, du skal ind til skrivebordet. Om bag det. Jeg tror, hvis vi slukker lyset, så har vi måske bare svært ved at se os. Så mange nørder samlet. Det er så rigtigt. Hov, der er en nøgle. Se der. I'm sorry. I'll make it up to you. Tonight is all about you and me. Let's make it special. Ja, you promised. Nøgeren. Prøv at vente op 180 og se det maleri deroppe. Det er nøgeren. Åh, oh, hvor er det klamt. Det er super, det er super noget, klamt. Det ligner dem, der har det der sygdomme, hvor de vokser hår ud i hovedet. Ellers er det bare en virkelig dårlig reklame for Teen Wolf. Ja, ja, altså, men... Det er Michael J. Fox. Der er virkelig, virkelig meget indavl her, hvor vi befinder os, ikke? Og jeg har godt tænkt. Er det Jylland? Ej. Er det Færøerne? Er det Island? Der er jo udviklet sådan nogle apps, så man kan sikre, så man ikke volder med nogen, man er i familie med. Kæft, de skriver pænt, dem der boede der. Ja. Måske skulle man gøre det her med film også. Har en duo kommentarspor, skriver David. Og Esben skriver, mega god idé, David. Tag lige fat i den, har en duo. Det er vel ikke umuligt. Nej. Gys team assemble, skriver Hamza. Nå, du har nøglen. Ja, så lad os... Så lad os komme ned under. Men hvad med det der rum med blod? Ja, men det kan du god grund ikke komme ind til. Okay. Jeg synes, der er én ting, du skal treat yourself til. Jeg har tændt noget lys. Lys. Jeg synes, der er én ting, du skal treat yourself til. Lys. Hvad er det? Det er, at du går nedenunder, for hvor vi startede. Mm-hmm. Og så synes jeg bare lige, du skal se køkkenet. Og ja, du kan også prøve at gå derind, hvor døren er halvt åben. Tør du det? Ikke rigtigt. Åh nej, bolden. Ej, gå lige derinde, Elias. Prøv lige at se. Det er et sødt, sødt babybørneværelse. Det er så hyggeligt. Skal man holde den nede? Hvad er det der? En rangle? Hvis Eisenbergs Lex Luthor står i køkkenet, så skider jeg selv ud i bukserne. Der er han. Ja. Og for at gøre det værre, så inden de fik den idé at kaste Jesse Eisenberg, der var Bryan Cranston meget tæt på at få rollen. Jamen det er et sår, der stadig er for åbent, til du kan, ja, kan sige sådan noget. Det er godt. Oh, hvis jeg havde et barn, der lavede sådan en tegning. Jamen, hvor, og det er hver gang. Det er altid de møgunger. Det var bare lyn. Bare rolig. Så nu synes jeg, du skal ned i køkkenet. Ja. Men det er godt lige at få en følelse af det her hus, som vi skal tilbringe de næste mange timer i, ikke? Jo. Hvordan det er indrettet. Og det er psykopat nøjere end indrettet, skulle jeg lige så sige. Prøv lige at se, hvem hænger sådan noget derop? Amen. Det der, det er kun for at fuck med en. Ej. Åh, hvor er det nederen. Altså, man kan jo ikke have det godt i det hus. Selv på en den smukkeste sommerdag. Nej, men ja. Jeg synes, du skal ind i køkkenet først. Vent med at åbne det. Du skal lige ind og kigge i køkkenet. Det er herovre. Bum. Det ser pis godt ud. Jamen, det er bare en fin føling af et køkken. Se, der er nogen, der har spildt noget vino. Pissefuld. Se lige, hvad der står.
Figured you'd be up all night, so I made you a little treat. You know, I bet even Rembrandt occasionally took time off from being brilliant and snored his head off, like the rest of us common folk. I know... Gasp. Gasp. Oh, I know. Gasp. In other words, get some sleep, you big dummy. I love you. I love you. See? Jeg kan godt lide, seriøst, altså jeg kan virkelig godt lide den der gotiske stemning, de har skabt med alle detaljerne. Jeg så Get a Job med Bryan Cranston i dagens Ridder Daily, og der er ikke vendt af det nok. Jamen det er rigtigt, manden er en kameleon, og han kan spille hvad som helst. Hvad? Det der, det er bare et forårskammer, der skal du ikke ind. Nej. Så, nu synes jeg, du skal ind til maleriet. Ja. Zack Snyder, din fucking idiot. Du havde en Ferrari, og valgte stadig at gå med en fucking Prius. Jeg læste den bedste anmeldelse af Batman v Superman i dag. Mm-hmm. Det var bare én sætning. Vedkommende gav den 2 stjerner ud af 6 og skrev, Zack Snyder er 50 år gammel. Ja. Det er altså ikke mig, der... Jo, det er mig, der spasser. Kom nu. Du kan ikke gøre noget med det, så vidt jeg husker. Skal jeg se på maleriet? Du skal hive. Du skal hive det ind. Gå lige hen til det. Okay. Du kan ikke gøre noget. Du skal ud igen. Mm-hmm. Lost, you deserve it. Finish it. Vi skal afslutte. Det var det. Maleriet. Tak for det. Nå, det var fint, I så med. Ja. Det er de her, de repræsenterer. Nu kommer jeg med en lille spoiler. Repræsenterer hver et kapitel. Ah, okay. De der skabslover. Ja, du har pimpet godt og grundigt, har du? Yep. Fandme et heldigt sammentræf med gyserhus og dårlig vejr, godt for stemningen. Ja, vi kunne ikke have ønsket det bedre. Det er perfekt tegnet. Og det regner faktisk. Og blæser helvede til ind i København. Udenfor, ja. Hov, hvad står der? Get it right this time. Du skal gøre det ordentligt, Elias. Det er sådan presset, der begynder at bygge virkelig op. Han har det ikke skide godt, den her maler, med de ting, han maler. Nej, men han er lettere psykotisk. Han har haft en rigtig dårlig uge, tror jeg. Det tror jeg også. Han har set Batman v Superman. Rigtig mange gange. Rigtig meget syfilis og Batman v Superman. Hov, hvad nu det? Det ser ikke så velkendt ud, gør det det? Det ligner noget andet, end det vi kom fra. Åh nej. Døren er låst. Er det ikke her, jeg tager den fra? Skifter vi kapitel nu? Ja, det tænker jeg. Men er det ikke mere markant, at du bliver... Okay. Altså... Jeg vil gå hen og kigge ved det der åbne vindue. Kan man male på lærredet? Ja, Simon, det kommer man til. Nå, jeg synes, du skal gå ud af lokalet igen. Ja. Det er endelig sådan noget galt med det her hus, ikke? Jeg får sådan lidt PT-vibes over det her. Det er både godt og skidt. Godt, fordi det var et fantastisk spil, og skidt, fordi... Det var psykopat og hyggeligt. Der var også en eller anden, der skrev til os for nylig. Om et eller andet spil, der ligner sådan en PT's aftager. Jeg må lige minde os om igen, hvad det er, fordi det glæder jeg mig til at se på. Det der hedder et eller andet Road. Jeg kan ikke huske det. Klassisk spillerven. Er det ikke ved at være min tur? Det er fuldstændig rigtigt. Er det
sådan et tegn til, at jeg bare er en idiot til at spille det her? Nej, fordi du har den rigtige, du har den rigtige fremdrift. Du er stadig opsøgende. Hvis jeg spillede, tror jeg bare, jeg ville fokusere på... Så går jeg helt... Nej. Men du skal hen og kigge på en spilledåse, der er herovre, synes jeg. Den der. Okay, prøv lige ved. Det er ikke det her, som vi skal bruge mine notater til nu. Så vidt jeg husker, vi skal finde en lås. Og det du skal gøre, det er, at du lige skal gå ud, gå væk fra den, og så kigge på nogle malerier heroppe. Jeg mener, det maleri var det helt kølt af folk. Jeg synes, prøv at vente lidt om. Der er nogle malerier herover. Lidt mere til den til højre side. Der, prøv at gå hen til dem. Okay, prøv at se, om du kan tænde stearinlysene. Ja, du kan. Hvad sker der så? Okay. 5, 8, og hvad er der på det sidste? 4. 4. Godt. Prøv at skrive den kode. 4, 8, 5, tror jeg, det skal være i den række. Hvad står der? The pants, pass through the bank. The thought of love, the most beautiful piece of art, doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Det var faktisk meget sødt, hvis det ikke var med den virkelig skumleste stemme, jeg nogensinde har hørt. Hvis der var en, der bad mig om at gifte sig med ham, og jeg sagde ham med den stemme, med den stemme, så havde jeg sagt ja. Will you marry me? Okay, vent om. Jeg tror, lokalet har ændret sig. Jeg stoler simpelthen ikke på dig, når du siger det. Nej, bare rolig. Ja, se, lokalet har ændret sig. Der er kommet en dør der. Never forget. Det er ligesom ungdomshuset. Ej, og det der med, at dørene lukker bag en, ikke? Det er en stol, han har siddet og malet i, eller malet på, som rockede af sig selv, som maler han ud af ryggen. Ej, en jagtstue. Julian skriver, kan I ikke høre noget dog? Nå, nu kan han høre os. Okay, godt, det er godt. Ja, drej lidt på den. Så bliver jeg tryg. Ja. Oh, der er noget meditativt over det. Nu har jeg det godt igen. Er der ikke noget mere lys, jeg kan tænde et andet sted? Jo. Prøv at vente om. Kig op på det der maleri. Der er en dukke, der hænger der. Åh nej! Du faldt ned i kælderen. Det var en faldelem. Vent om. Fordi du har spillet, så jeg stoler simpelthen ikke på dig. Det er helt vildt, jeg ikke stoler på dig. Jeg ved da kun det bedste, Elias. Vi skal hen til lyset. Så hen imod lyset. Caroline, go into the light. Okay. Ej, var der meget lys. Var det fedt. Lackede, da I åbnede låsen? Hvad for en lås? Kig lige, hvad det der er. Dust mice. Er lackede, da I åbnede låsen? Jamen, det kan godt være, den kommer til at lacke lidt. Min forbindelse er ikke super god. Det skal vi nok finde ud af snart. Dust mice even in my lungs. There is always more grotesque vermin dirt. Okay, han har et problem med rotter. Godt. Prøv at søge op ad trappen. Der, tænd lyset. Hvor er det klart. Okay, jeg havde glemt det der skide. Fuck mig, han også bare nøjeren at se på. Oh. 55 streamers, var det et YouTube kunne klare? Ja, det fandt mig ikke meget galt. Nej! Står der død stream? Prøv lige at gå an. Nu kommer de tilbage. Ligger de slagtet i sofaen. Det er løgn. I kan se, at I ryger af lige nu. Prøv lige at opdatere. Fuck mig.
Nej, nej, nej. Der står spændt med at streame med røde. Så, nu tror jeg, den er op at køre igen. Giv lige lydvenner, om der er hul igen. Kan du fange den der kugle? Jo. Nu tror jeg, den er der igen. Er vi tilbage igen? Så, I er tilbage. Okay, du skal bare op ad trappen. Nej, missede de lige det mest geniale sted. Så er kæmpe hul, som man siger. Der er død stille i min lejlighed i øjeblikket, og jeg kan høre min nabo råbolle sin kone. Fuck my life. Recap lige for skrinet til trappen. Det er fucking løgn. Okay, godt. Prøv at høre her. Det der skete. Ej, jeg missede genialt hysterisk chok. Ja. Jeg tror, det kommer, når vi lægger selve videoen op bagefter, men det kan I ikke bruge til skid endnu. Nej, lige præcis. Men jeg håber, det er sådan, der sker. Det faldelem. Han prøvede at gå op ad en trappe. Tændt lyset, prøvede at gå op ad en trappe for kælderen. Vendte sig lige om, som man ikke skal gøre. Nej. Og fik et kæmpe chok, fordi der lige pludselig stod et maleri. Det her er virkelig klamt med maleri. Ej, hvor er det også klamt. Det der, der jeg vendte mig om, så stod han og glodede på mig. Godt. Nu skal vi op igen. I admire Snyder's balls to, after all the criticism of the religious iconograph in Man of Steel, release a film where Superman dies. On hvad? Ej, Mads. Vi kan ikke have spoilers jo. Nu er du tilbage oppe i jagtstuen. Jeg tror ikke, du kan falde ned og falde dem igen. Har du mulighed for os at fjerne dem? Nej, der har vi et svært. Vi er jo, som I ved, meget, meget spoiler-sensitiv. Så også i kommentarer. Altså, det her spil, det spoiler vi selvfølgelig. Men i kommentarerne i forhold til alt muligt, lad venligst være med at spoil. Det sætter vi pris på. Ja, godt. Og det var det der maleri, der glod på? Ja, det var det, der også var dernede. I faldlæben. Jamen, du er tilgivet, Mads. Det er det, jeg kom fra. Okay. Godt. Nu synes jeg, du skal tilbage igen. Hvad er det, der larmer sådan? Jeg kan godt lide, at du så dramatisk vender dig rundt. Mads, kan jeg ellers gøre med den musik? Åh, det ser også anderledes ud. Ej, de der malerier, hvor er de nederen. Gik I klip af min clown joke tidligere, ellers kommer den lige om lidt. Vi glæder os, skal være. Eller det kunne jeg også bare sige, som en idiot. Det var billedet, der fandt ud. Hvad står der? Tiny bit to the left. Yes. Just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Han er sådan lidt nasty. Sådan lidt Tommy Wiseau The Room nasty. Der løber direkte ind i pejsen. Og totalt spasser rotte. Nå, hvad er der så her? Der er også væltet lidt rundt. Jeg tror, det skal have... Der fik jeg også et job. Tror, jeg skal have hvad? Jeg tror, du skal. Lige præcis. Nøjeren, han blev til en cirkel. Jeg hader, når det sker. Jeg siger kæmpe undskyld, guys. Jeg kan lige tænke mig om. Du har tilgivet, Mads. Men... Perfekt timing i øvrigt. Jeg synes... Kan det, når man får en idé til at gøre et eller andet, såsom natspilleren og spille horrorspil, og så når man er i gang, så tænker man...
ikke, om det var en god idé. Skal vi tilbage her? Ja, jeg kan ikke helt huske, om du skal samle et eller andet op. Nej, det kan godt være, at der ikke er kommet noget nu. Nej, det er hus, ikke? Det er også bare det mest nøjeren i verden. Tænk, at du bare tør at åbne døre og sådan noget uden videre i det. Jeg er pisse modig. Vi skal jo derned, uanset om der er pigegrød eller... Okay, gør vi det? Heldigt. Og så er låst. Okay, det er det bedste i verden. Når der er låst. Hov, så vil jeg se, hvad der er i kampen lige over spist. Nej, undskyld, det er bare en lille håndfejl, hvis jeg ikke bruger sin skyld. Nej, her vel. Når den summer, undskyld, det har jeg glemt, så kan du prøve at kigge på håndfejlet. Ja. Når den summer... It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Når den summer, er vi i nærheden af sådan nogle collectibles, undskyld. Okay. Daniel, det er fandme sødt af dig, der skriver. Det er jeg glad for at høre. Nu når jeg har selv lavet lidt podcast. Du må gerne sige, hvad det er for en, David. Det vil jeg gerne vide. Ved du, hvad der er værre end en kvinde, der græder bag en dør? Det er, når det lige pludselig stopper igen. Ja, det er rigtigt. Så intens. Der er aldrig nogen, der er gået igennem et køkken så intenst. Okay. Jeg tror godt, jeg ved, hvor vi er henne. Hov, hvad står der deroppe? Prøv at kigge deroppe. Der på væggen. Hvad står der? First step is the hardest. Ja, det har han virkelig ret i. The first step is the... Nej. Men var det, der lavede den? The first cut is the deepest. Ja, det... Hey, venner, det må I lige google that shit. Vi skal lige huske, hvem det var, der skrev den sang. The first cut is the deepest. Fuck, jeg får total angstdiarré af det her. Er det ikke Elvis? Nej, the first cut is the deepest. Det var en af dem fra Spice Girls, hvis jeg husker. Ellers tæt på. Godt, vi er inde i køkkenet, som jeg ville vise dig før. Det er faktisk det hyggeligste rum, vi har været i nu. Jeg tror, vi bliver her lidt. Hvis det ikke var for den virkelig klamme musik. Var det mig? Prøv at gå derind, ja. Hov, den er låst. Så du venter om? Nej. Fuck ja. Yeah. Sagde du ikke, det var det hyggeligste rum i hit? Hvor er det nederen. Okay, du skal kigge op på det der maleri og se, hvad det er. I looked for a canvas, not just any canvas. I had to find a knife, not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Som du gør. Daniels podcast hed Bjørnetjenesten. Den synes jeg faktisk, jeg har set den på iTunes. Det ringer også en klokke, synes jeg. Okay, skal vi have lagt lys? Kan man ikke tænde et fucking lys noget sted? Du skal ligge et eller andet på den der skala. Det hedder ikke en skala, en vægt. Okay. Nå, men jeg har jo... Hov, der er den. Har den der. Kan jeg lægge den der? Prøv at lægge den på. Sådan. Hvad betyder det? Så du venter om? Okay. Hvad hvis jeg går hen i kulmørket? Ja, gå ind i mørket. Originalen er Cat Stevens. Ah. First cut is the deepest. Ja, det er rigtigt. Var det en cover version af Cat Stevens? Yes. Det var Sheryl Crow, Jacob. Ja, Mads. Det er nemlig rigtigt. Det er den udgave, jeg husker.
Nu er du. Nu er jeg inde i. Ja, det skal du ikke. Prøv at forlade køkkenet. Se om du kan det. Ja, det kan du godt nu. Alt lyset. Ja, du skal bare over på den der side. Hov, der er lærret. Okay, nu kan du male på det. Nu kan du give det første lag. Og så laver han nogle dødninge. Sådan nogle flamingoer fra helvede. Sådan Hellraiser flamingoer. Det der, det betyder, at den gemmer, og vi har klaret første kapitel. Yeah! Det er tak til 41 minutter. Er det rigtigt? Nå ja, det kan du se der. Det kan jeg se der. Jo, jamen, nej, det er faktisk den tid, jeg streamede. Jamen, så tog det en halv time. Ja. Så må det være min tur. Lad os skal vi bygge plads? Ja. Oh. Okay, det er fandme fedt, I ser med, venner. Ej, der er helt ballevarm på den her. Mm. Jeg har også pruttet rigtig meget dernede, den der, den der hylde. Okay, hvad står der? Shameless dreams. Og nu kan du se her, hvad jeg mener før. Det her, det betyder, at han har klaret første del af kapitlet. Han har hængt den der mærkelige kødting op. Jeg ved ikke, hvad det er. Noget ude for køkkenet i hvert fald. Og så er der kommet flere ord i den her. Hate even now, lost you deserve it, finish it. Okay, nu er vi tilbage her igen. Det betyder, at vi starter et nyt kapitel. Ja, Mads, du har fuldstændig ret. Men jeg har også snydt. Jeg har jo spillet før. Men jeg må alligevel indrømme, at jeg har totalt nøjeren over det igen. Ikke lige så meget. Sådan nogle Hellraiser flamingoer. De her gamle elevatorer, ikke? Det er også bare... Som går så pisse langsomt. Ja, det gør det ekstra nøjeren. Har du spillet? Åh, oh, hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Var der noget, der forsvandt ind i mørket? Patch? Hvad stod der? Pass? Noget, jeg altså, hvis jeg var ham, ikke? Så havde du droppet det maleri? Jeg tænkte, fuck det maleri. Det er ikke det værd. Jeg skrider. Prøv lige at se, om streamen stadig er der. Ja, den er. Det er den. Ikke mere pølse i buksen nu. Godt. Der skal nok komme flere pølser, bare rundt. Ja, vi anmeldte Isolation. Vi var begge to ret begejstrede. Men som vidt jeg husker, så var vores store problem med det, det var simpelthen, at det var for langt. De første 12 timer er fantastiske. Havde det kun været 12, så havde det været de bedste horrorspil og bedste filmspil nogensinde. Men de kørte den desværre for langt. Ja, det var som om, der var 8 slutninger. Ja. Og der er en nøgle. Det er Jenny. Og hvad har vi herinde? Et langt brev. Okay, det gider vi ikke læse. Det er for langt. Det er noget med en kone, ikke? Damage, tissue damage. Og det gjorde det ikke nemmere. Det gjorde overhovedet ikke nemmere. Der er et klaver, der spiller. Skal du høre det? Hov, nu laver den der lyd igen. Det betyder, at vi er nærmere ringe for lægge det brød. Det er den der. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Jeg må foreslå Outlast, hvis I ikke allerede... Jeg har spillet det mange gange. Jeg elsker det. Jeg elsker det, Hamza. Men det, har du spillet det, Elias? Jeg spillede det første... Det der, man gør den her sindssyge anstaltning. Ej, du er genial, Hamza. Det er det, vi tager næste gang. Ja, jeg tror, at et kvarter af det, så kunne jeg ikke mere. Så tænker jeg, nej. Så jo, det er perfekt. Åh, nej! Den prøver så lidt her på den her ende, om internetforbindelsen siger, at der ikke er nok til at køre... Hvordan er jeres forbindelse, venner? Prøv lige at give lyd fra jer, hvis det er lort.
okay. Vi finder mig pt. På et loft, hvor der er ild under gulvbrædderne. Og jeg tror, det skal forstås symbolisk. Ja. Tror den er i... Er den i 144? Okay, vi skal så meget have et kabel næste gang, Elias. Ja. Vi skal nok få forbindelsen banket op til næste omgang. Er det en grammofon, eller er det vinden udenfor, der lyder så nøjeren? Den stopper sådan i ny og næ. Ej, hvor er det irriterende, mand! Ja. Okay, wifi kan man åbenbart ikke bruge til at streame. Nå, det her det er også en test. Der er meget lag. Vi skal nok... Der er nogen af jer, der kører den i 480. Der er nogen, der kører den i 144. Det er virkelig lavt. Det er vi ked af. Men I er nogle troopers, så I stadig ser med. Ja. Okay. Det er her, vi skal ind nu. Hvad var det? Det var kun irriterende. Jeg fik ikke engang en chok, så dårligt var det. Mads, han kører 720 nu, men hans Mac er også vant til at køre porno. Andreas, du spørger om Twitch ikke ville være bedre. Jo, muligvis. Og det kan også være, at det bliver det, vi kører. Jeg ved... Altså, igen, vi er fuldstændig... Oh. Så du det? Jeg gik ind i et spejl. It cannot be undone, at jeg gik ind i spejlet. Nå, hvem var det? Hænger der ikke en eller anden kvinde på billedet? Næh, jo, hvad er det? Nej. Jeg ved i hvert fald ikke... Der er bare blod i hele rummet, okay. Jeg ved ikke rigtig det. Nej, det jeg vil jeg sige til dig, Andreas, det er, at det kan meget vel være, at Twitch kører federe. Som sagt, vi er totalt newbies på streaming. Og... Det er bare en hund. Men hvorfor gør hun? Det er fordi maleriet har en hund. Åh nej. Det er fucked up. Du er en hotdog. Okay, nej, det går. Der er et eller andet, der larmer her. Det betyder, at der er en collecting. Remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. Aww. Okay, han er jo rablende psykopat. Oh, hi doggy. Så jeg har bedre erfaring med Twitch frem for YouTube. Men jeg skal bare lige spørge om noget. Mm. Er Twitch ikke kun til PlayStation-brugere? Aner det. Kan man også smide det op? Har du lagt mærke til noget? En meget subtil detalje ved spillet, der er ret fint. Mm-hmm. At man humper. Ja, det har jeg godt lagt mærke til. Prøv at vente om, Jacob. Ja, det er det, du har sagt til mig igen. Eller jeg sagde til dig igen og igen. Nu prøver vi. Ja. Okay, godt. Det var fint nok. Det var ikke så slemt. Bare et lille mini babymaler. Åh. Var det en rotte? Mm. Twitch kan tage både PC og PlayStation 4. Det prøver vi næste gang. Åh nej.
Hvorfor kan alle døre åbne nu lige pludselig? Ej, okay. Prøv at vende dig om. Hold din fucking kæft. Hvad betyder det? Hvad betyder den lyd? Okay, det betyder bare... Er den nu åbnet den dør, så ikke? Jo, selvfølgelig. Go fuck yourself. Han håber ikke, han har bare fået sin løg. Lange løg af face and jumpscares. Det tror du er fuldstændig ret i, Haya. Vi skal lige huske at tænde nogle stearinlys, fordi det er så nice and cozy. Og flere stearinlys. Nøgle. Var den dør der før? Ja, det var den, jeg kom ind af. Kan vi tænde lysene igen? Prøv at vente om. Prøv at se. Ej, det er fedt lavet. Det ser mega klart. Og nu er der nogen, der banker på. Kan du høre det? Ja. Skal vi ikke åbne? Meget hyggeligt. Okay, det er uhøfligt til gengæld. Så, opfæld ordentligt, lad os åbne ikke den dør. Kan du? Hvad laver han? Det er meget rats in the walls. Ja. Kan du høre det? Nå, det er tissepotten, som Simon han skriver om. Ja. Okay, selvfølgelig altid lige vent til, at manden har gravet færdig udenfor. Kan du se det der malingsspor? Ja. Det betyder, at vi skal herind, min mand. Okay, okay, godt. Det her, det betyder... Er der nogen, der har spildt på gulvet? Hvad er det næste gang, vi skal... Mads, det er slet ikke afgjort endnu, fordi at vi holder ferie i den her uge. Så der går lige et par uger. Vi er slet ikke landet på noget endnu, medmindre du har et kokkeforslag. Okay, kan du høre det? Mhm. Joysticket larmer. Joypadet, undskyld. Det betyder, at der må være et eller andet. Hvad med? Få den der elfer, den er herinde. Den er herinde. Kan du høre det? Ja. Sidste gang vi åbnede, så fik du et shot. Ja. Så vær forberedt. Okay. Det er ikke her. Det er lige her. Det er lige her. Kan du mærke det? Prøv at vente op. Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere. Nå, han virker altså som en kæmpe douche. Ja, han er fucking helt retarded. Vildt. Kan du ikke tage pladen over på bordet og sætte på? Og sætte på? Ja. Hvad er det, Cass Stevens? Eller Rod Stewart, som Allan lige skriver. Jeg ved ikke, om vi fik svaret på det, men the first cut is the deepest af Rod Stewart. Nu har vi modstridende. Altså, så skulle det være, at Cass Stevens kom derfra. Nej. Cass Stevens er... Nej, prøv lige at vente, du har ret. Fordi, ja. fordi han startede jo i The Faces også, ikke, Rod Stewart? Okay, ligegyldigt. Meget vigtig samtale. Ja, bliv ved med det. Okay, det der, der sker ingenting med det. Prøv at køre den anden vej. Jamen, prøv lige at vente. Er det mig, der har... Er det fordi, jeg ikke har sat pikken ned? Det er ned? Fordi, du er så... Pikken. Hørte det godt. Jeg kan ikke... Sådan! Det er så meget godt glæde, det her. Og hvad var det? Det er vinflaskerne. Jeg tror, at det her det skal symbolisere en mand, der elsker læske. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. Han lavede en blodtransfusion på sig selv. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper,
haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Du er en idiot, ven. Så han har malet det der Hellraiser-flamingoer med blod. Han prøvede at give det et skud, simpelthen. Okay. Jeg har jo snydt lidt og spillet det her på forhånd. Jeg kan ikke helt huske, hvad man skal her dog. Jeg mener, det er noget med, at vi skal forsøge med en anden hastighed på grammofonen. Lad os lige prøve det nogle gange, og så skal man crank den virkelig langsomt. Det er sygt irriterende. Okay, nu er ikke sådan der. Ja. Kunne det være sådan der? Ja, vi kører stadig baglæns. Men kan du rulle den anden vej? Det var ikke sådan der. Kan du køre den anden vej? Nej. Prøv at se om vi kan ramme det rigtige, den rigtige lyd, mens den spiller. Hvorfor stopper den allerede nu? Lars, han har lige afgjort, at Cass Stevenson lavede The First Cut of the Deepest 10 år før Stewart. Før Stewart-søgeren. Er det her rigtigt? Det lyder rigtigt. Ja, nu sker der noget. Godt, ikke? Jo. Meget Fallout 4 i øvrigt, den der musik. Ja, det er det. Okay, det er vel en god ting. Altså, der er ikke sådan helvede sort på gulvet mere, så jo, det tror jeg rimelig godt. Jeg ved ikke, hvorfor den lyder som en sang fra Robin Hood. Yes, okay. Det var et hurtigt kapitel, det her. Det var det. Ja, det er faktisk. Det var det hurtigt. Hvad står der? Spiller I? Ja, vi spiller hele spillet. Eller deler vi over flere aftener. Vi tager et helt koncept, vi spiller et helt spil ude i en kører. Men hvad skal vi gøre med YouTube-videoer? Det må I vide, folkens. Er der ikke noget log på, hvor lang tid YouTube-videoer var? Nej, jeg tror, vi stream igen. Og så lægger vi videoen op bagefter, når vi er færdige. Der er i hvert fald tap-out. Eller det er lille tur. Og jeg har lavet et rigtig grimt gennempulet næsehorn. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har malet. Du har kastet det blod og tis ud på lærret. Ja. Der ligger kraft, der bliver den sort. Nå, slik? Ja. Det er andre ord også. Dracula-piller. Det er genie. Jeg lavede det i går, jeg så to mænd lavede ting i natspiller. Ja. Det er ikke alle, der kan sige det. Og jeg bliver nødt til at blive hængende til allersidst, fordi der bliver vi nødt til at leve op til navnet. Nå, kig lige hvad der er i den låge. Hvad var det så vi tog? Var det det der blodtransfusionsting? Yes. Det er ligesom at være i biffen med min kæreste, det her. Sådan irriterende en, der sidder sådan en slik på. Jeg var i biografen i går, og så var en, der sad inde i Cinemax med de der meget, meget store, larme papirposer. Mm. Og så brugte hun 3 minutter om at snakke om, hvor meget de larmede. Hvorefter hun så, at det var godt at inde i filmen, begyndte at åbne den sådan og flå den op, for at den ikke skulle larme så meget under selve filmen. Hun larmede så meget, at du lige før ønskede, hun bare sad og larmede lidt undervejs. En af mine venner, ikke? Ja. Som vi havde på besøg i går, han fortalte, at han havde hende tilbage med en vild Superman, ikke? Og i løbet af 5 minutter, så havde han lyst til at hakke sin kæreste, ikke? Fordi at hun havde sådan, hvad er det? Hvem er han? Hvem er det? Hvad sker der? Sådan, og han var sådan, okay, det skal nok forsvinde. Så efter 3 kvarter, så hun sagt, jeg forstår ikke den her film, og så var hun gået. Så gik hun? Ja, og jeg kan godt forstå hende, for der er ikke nogen, der fatter, hvad der sker i den film. Er det det, man har fundet undervejs? Ja, det er de collectibles, du har samlet op. Okay. Kan I ikke streame og uploade det bagefter, så længe vi er YouTube-partner, så kan I gøre, hvad I vil?
Jo, vi lægger hele videoen op bagefter, så man bare kan sidde og se den. Og Christian, hvor lang tid regner med det tager? Ikke det sidste, det forstår jeg ikke. Jeg så den danske pige. The Danish girl? Yes, som intet har med Honduras at gøre. Det var rigtig fornøjelse. Ja, det er ikke rent fornøjelse, når det er den danske pige. Hun var faktisk meget god. Var den det? Ja, det var okay. Christian, altså udefra det tager cirka 4 timer at gennemføre, så er vi nok færdige ved 1-2 tid i nat. Ja, vi har klokket lige præcis en time. Ja. Ja, jeg tror det er den Christian, ikke Christiansen. Og der er ikke noget åbent vindue. Hvordan kan det der ske? Det er ulogisk. Det er urealistisk. Det er urealistisk spil. Ja, det her jeg ser. Jeg tror ikke på det. Det er pisse urealistisk. Jeg kan ikke følge med. Det er jo ikke, det giver ikke mening det her. Nej, og Merlin er med. Genialt. Nå, hvor lang tid den sidste natspiller tager, det må vi se. Det kommer ind på, hvad humør vi er i. Musikken er virkelig fed til det. Helt vildt. Jeg synes, i det hele taget, lyddesignet af det her spil er uovertruffent. Ja. For det er fucker nøjere. Er det... Var nogen, der blev ude i weekend i år? Lige her inde i min sofa. Lige har skidt blod ud af røvhullet. As we speak. Nisifa. Faktisk så er vi i gang med at arbejde kraftigt på det. Og komme ud med noget konkret. Inden ikke så længe. Hvor lang tid tager det grad ud af penis? Og det er meget, meget kort tid, Mads. Jeg har en fornemmelse af, at vi ikke skal gå ned igennem den her dør. Men jeg tror ikke, du kan. Prøv at vente dig om. Ej, hvor bliver vi trætte af at høre det i løbet af den her. Okay. Du kan godt komme ud. Der er en dør. Er der en dør? Hvor? Lige frem. Åh, der. Pisse mørkt i det her hus. Kunne du ikke åbne den, eller var der en, der holdt i den anden side? Jeg vil lige have stået i vej. Prøv at forestille, hvis man også åbner døren på den måde i virkeligheden, man vil være totalt spasser. Men har I rettigheder til at smide spillene op, før jeg har fået et strike for at bruge et billede fra Google? Håber, I har styr på det. Tak skal du have, Premium Gear. Er det... Og hvem er det nu, der har det? Er det Patricio Juarez, der har det? Det tror jeg, det er. Håber, I har styr på det. Altså, må jeg lige med det her, der antager vi, at vi godt kan. Fordi ja, der ligger altså, simpelthen så meget streaming-spil af alle spil. Vi rocker ud for den der med, vi vil hellere bede om, det er nemmere at bede om tilgivelse end tilladelse, ikke? Ja. Så det kan godt være, at den bliver fjernet, det tror jeg nu ikke. Nej, vi Creators anmelder... Creators block. Meget illustrativt. Ja. Nej, vi anmelder ikke sæson 2 af Better Call Saul. Hov, nu forsvandt døren. Jeg hader det her lige nu. Men vil det ikke være mere nøjeren med Kid Rock, Jacob? Jo, end det her spil. Hov, hvor er det nede. Og du skal ned ad den. Og du skal ned ad den der. Ja, det er Erik og Patricio Juarez, der har den der. Tænk det nok. Vi ønsker også dig, Erik. Hvorfor skal du gå så langsomt over tyndt glas? Hov, du ender at vise. Ah, rend mig i røven! Okay, du skal derned. Lys. Ja, det er skyld. Hallo, vi sidder i Honduro t-shirts. Hvor er jeres? Det er faktisk for dårligt. Det er det faktisk. Vi arbejder i øvrigt på et nyt batch af dem. Ja. Som, det tager bare lidt tid, fordi at vi skal have fundet de rigtige. Vi prøver at finde en ny model. Fordi at den anden model var lidt drøjt. Drøjt bordi. Så nu er vi her igen. Okay. Musik i spillet. Jamen, det er Mads, der skriver om, hvad hvis Kid Rock havde været endnu mere forfærdelig som musik i spillet. Det havde været endnu mere uhyggeligt.
Selvom at jeg har et Kid Rock album, og det er det dårligste, det er den dårligste plade jeg nogensinde har haft. Hvis I vil have jer selv en aften, så skal I sætte det Kid Rock album på, der hedder Cocky. Hvad sejt. Hvad står der? Kunne det være sjovt med et Daredevil spil i first person? Hvor det eneste man skulle bruge, det var et headset. Jeg tror, det tror jeg er fedt det. You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb. Maybe I need to kick some artistic sense in your stupid face! Hvad er en pleb? Hvad er en pleb? Hvad? Han sagde, you fucking pleb. Det er sikkert et eller andet bandeord fra 1880, jeg ved ikke. Prøv at kigge på det der billede igen. Han har altså en eller anden besættelse med det der grimme ansigt. Jamen, det bliver også klar. Du er sexet, når du udtaler Juarez, Jacob. Uhed. Det hedder ikke natspilleren for ingenting. Nej, vi prøver. Ignorant fool. Eller Lis. Åh, nej. Ikke det bane. Men der kommer et spil, apropos den der Daredevil idé, der kommer et spil, hvor du er blind. Hvor at den eneste måde, du kan orientere dig, det er, at du udsender sådan nogle lyd ved, at du banker din stok i gulvet. Så du ser det som sådan en sonar. Nå, det ser okay. Mega fedt ud. Der er jo også til, på App Store, jeg ved ikke, om det har kommet nogen, kommet til dansk. Der er en, der skriver det lige nu. Der er vist et VR-spil på vej, hvor man skal navigere via efter soundscape. Det er super fedt. Jeg tror, det er det. Der er et spil på App Store til iPad og iPhone, der hedder, hvor du render rundt på et rumskib og sådan et Benedict Cumberbatch, der er fortæller. Og så du skal spille det efter lyde, så sort skærm. Det er totalt nøjeren, og så er der sådan nogle monstre, der render rundt efter dig. Det er virkelig klart. Nå, det er plebs. Det er plebejer. Det er sådan noget, som Kaptajn Haddock siger. Nå. Plebejer afledt af latin plebius, tror jeg, det skal udtales. Borgerlige ringe tilhører underklassen. Adjektiv afledt af plebs almue. Jeg vidste, I ville komme og så undsætning. Tak. Fuck, hvor I ville. Tak, Lars. Kunne I finde på at lave natluren, hvor I ser film? Navnet er i hvert fald lige spot on. Natluren er endnu værre end natspilleren på en eller anden måde. Fuck, hvor er det creepy. Men det kan vi godt gøre, hvor vi ser gyserfilm. Ja. Nå, så skal jeg hernede. Du skal dernede, ja. Tænd noget lys. Der er en gammel iPad. Ja. Jeg bliver så rolig, når der kommer lys. Det er ligesom at tisse bukserne og have varme i et øjeblik. For jeg ved godt, at det bare ikke bliver rart. Jeg tror, det er det, de gerne vil have, du føler. Sådan en falsk følelse af sikkerhed. Ja. Kan du? Ja, den der. Nej, du kan ikke bruge det til en skid. Hvad er der her? Ingenting. Det er good fun. En del mindre uhyggelig, end jeg havde regnet med. Det er lidt ligesom folk, der snakker under gyserfilm. Det er iPad. Ja, tilbage igen. Nej. Det er, ja, jeg kan godt huske det her. Du skal bare følge. Okay, gangen er rund. Lydene er bagvendt. Jeg tror, du skal vende retning. Det lyder mere rigtigt, ikke? Der er lige noget på gulvet, du skal samle op. Skik der. Eller rør om, skik mig op. Yes, speak. What? What fire? Oh, God. Is she... Which hospital? I'm on my way. Okay. Kan du begynde at stykke en teori sammen i hovedet, Elias? Altså, det er noget med konen, ikke?
Jo. Han gjort hende noget for træet? Det kan jeg ikke helt forstå. Jeg sidder ikke og spiller duft, fordi jeg har svarene. Jeg kan faktisk ikke rigtig... Altså, hvis han har jo fanden... Altså, han gav jo en hund for at holde katten med selskab, som jeg forstod det. Det gør rimelig sygt. Men jeg ved ikke, om han... Altså, min teori umiddelbart er, at han har tappet hende for blod for at lave et maleri. Det er klart. Du er en syg mand, Elias. Det er en fucked up tanke. Men det kan godt være. Har du jo ikke set Wolf Creek, spørger? Nej, den har jeg faktisk aldrig fået set. Det er den der australske sadistic horrorfilm, ikke? Ja. Ja, jeg har set den. Er den god? Jeg tror, jeg var for hyped til den. Mm-hmm. Men der kommer en Wolf Creek TV-serie nu, ved jeg. Er det rigtigt? Ja. Går den rigtige vej nu? Prøv at ændre retning igen. Men jeg er ikke sikker. Det er total amnesia, når man samler ting sammen. Ja, det er rigtigt. Amnesia er jo i øvrigt det mest uhyggelige spil, jeg nogensinde har prøvet. Det er også noget mere effektiv måde at sige for spillet. Nej, jeg skal ikke gå den her vej. Okay, du skal gå den her vej, ja. Amnesia har jeg spillet i 72 minutter. Og det er 3 år siden, jeg sidste rørte det. Så kunne du ikke mere? Så kunne jeg ikke mere. Jeg kommer aldrig til at spille det igen. Det er simpelthen fornøjeren. Så prøv den her op. Ind i rummet, hvor der ligger blod på gulvet. Jeg tror bare, det er vino. Er det knuste flasker? Restless. Jo. Prøv at kigge op. Memories. Har du set Serbian film? Du fik ikke set ansigtet. Du stod i en forkert vinkel. Da jeg spillede det, så ser man et ansigt. Okay, det er virkelig ked af. Så det er du. Du skal kun være glad. Lys? Nej. Kan vi slet ikke tænde noget? Nej, okay. Prøv lige at kigge ved siden af døren, bag døren. Herovre? Ja, jeg mener der er... Der er der en kontakt. Hold. Merlin, han har forstået det. Han skriver, det er den eneste måde, en wuss som mig kan opleve den her nøje spil på. Jeg kender det godt. Jeg har også set mange YouTube-gyserspil sådan her. Vi burde kalde det Harnduro martyrer, fordi de er ligesom martyrer. Vi offer os. Vi offer os for jer. Nej, jeg har ikke set Serbian film. Det er faktisk en film, jeg bevidst har tænkt nej. Ja, det orker jeg. Ligesom det der med Human Centipede. Jeg gider det ikke. Nej, Christian, men der er en skikkelse ved det vindue, som ikke bare er det der... Ja, det er ikke gardinet. Det er hende, der står og ryster. Og med hende, så ved jeg ikke, hvem det er, men det er 100% en grædende kvindeskikkelse. Og du skal forbi, Elias. Ej, det er pænt nøjeren, hva'? En skam på at se Babadook nu. Ja, men hvor er jeg glad for, at jeg så den. Er du sindssyg? Hvilken YouTuber jeg ser mest til gaming? Fuck, det kan jeg kan ikke huske, hvad de hedder, nogle af dem. Der var en fyr, som er den mindst skabede spiller. Som er den mindst skabede kommentator på spil. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske det. Eller kommer i tanke om det senere. Som taler meget ligesom han narrator en film. Du skal ned af, selvfølgelig. Der er så meget nogen, der står klog på mig lige om lidt. Så lad os bare æde det, og så gå helt tæt på. Serbian film skal man også holde sig fra. Man mister en lille del af sin sjæl, når man ser den. Ja, det er også det, fornemmelse jeg har. Det er sådan noget, det gider jeg ikke. Nej. Jeg har også hørt andre lovprisen for at være en fantastisk... dybt sort satirisk kommentar til måde In any case, as your lawyer, I advise you to refraining from any
imprudent actions. In other words, don't do anything stupid. We still have a chance of winning this. Det er simpelthen en skilsmissesag, vi er ude i. Skal vi ikke antage det? Jo. Trust me, this is our best option. Konen kunne ikke lide, at hun tappede, eller han tappede ind for blod for at lave sit maleri. Det er også sjovt, at de fleste unge mennesker nu om dagen gerne vil være YouTuber, når de bliver gamle. Ja, det er lidt en uhyggelig udvikling. For 5 år siden, da jeg lavede Mama Radio, så alle dem, vi snakkede med, de ville altid være stand-upper. Nu vil de være YouTuber. Hvorfor får du altid de der nøjeren gange i det? Jeg ved det ikke. Det er kun dig, der skal spille dem. Kun mig. Lys. Oh, thank the Lord. Hvad? Nej. Jeg er halvvejs inde i den, Jørgen, og jeg elsker den. Den er endnu bedre end første sæson. Hvis det var muligt. Oh, hvad synes du til Carver? Lidt gåsehud nu. Hvad er det? Hvad var det, du kunne røre ved? Du kunne skylle ud i lokummet. Jeg er en god mand, jeg slår ret ned. Kære. Du kan hive i den der, og så prøv at vente om. Der er måske noget lys, du kan, en stikkontakt. Nej. Hov, men der ligger bare en dukke. Ja, okay, det er en dukke. Og så selvom Foggy er meget med. Ja, Foggy han har 2 scener indtil videre, som er det dårligste, jeg har set i år, nærmest, undtagen Gods of Egypt. Han har en scene, hvor han skal overbevise nogle rockertyper på en rockerborg, og så har han en scene på et hospital, som simpelthen er... Altså, det er ubærligt. Den skuespiller er så tæsk dårlig. Jeg tror, det er for tidligt, du går den vej. Så skal jeg hygge rundt på toilettet noget mere? Prøv at se, om du kan gøre noget. Det lyder ulækkert, men... Med den der dukke? Ja. Prøv at se, om du kan... Ja. Heller ikke åbne noget der. Det eneste, jeg gør, det er at slå brættet. Det kan du sluk tænde. Kan sluk vandhænen. Jeg kan også tænde. Prøv at se, hvad der sker. Jamen, den flyder ikke over, så vidt jeg husker. Nå. Det er lige præcis lavet sådan, at den ikke kan det. Prøv lige at lukke døren. Prøv lige at se, om der er noget inde ved den side. Det er der ikke. Der er ikke en skid, vel? Nej. Og kan du samle noget op? Nej, det kan jeg jo ikke. Jeg har prøvet det. Men jeg kan trække ned toilettet. Gør det. Men det virker ikke. Ham der inde i Foggy er den værste skuespiller i verden. Jeg er så enig, Magnus. Jeg hader ham. Ej, nu skal vi også tale penge. Men han er bare virkelig lortet. Prøv at kigge den der retning. Der må være et eller andet, vi har overset. Jeg blev totalt blokeret. Nå, det var der også før. Nej, det var der ikke. Jo, det var der. Nå, så... Okay, men så kan vi ikke gå andet. Så... Hvad er det? Hvad er der her? Nå, du kan bare flytte den. Genialt. Vi er idioter. God damn it. Og endnu en lang gang. De elsker dig. Tænd lyset. Du kan tænde lyset. Okay. Okay, du kan hive låsen til side. Fordi... Tak, fordi vi ikke behøver at åbne døren selv. Åbne endnu mere. Godt, du kan ikke en skid der. Men hvad for nogle spilkanaler skal man se, venner? Jeg kan simpelthen ikke med PewDiePie. Det er fordi, at den der lås, du skal kigge op på døren, låsen er slået til. Nej, ikke på den der, den anden. Men den anden, var der en lås slået til? Okay, du kan ikke bruge det der til en skid, åbenbart. Ja, prøv at slå den lås fra. Oh.
Godt. Jeg tror godt, jeg ved, hvad der sker her. Det her, det er sådan et af de rum, hvor dørene forsvinder, ikke? Er vi ikke enige? Hvad er det, I chatten hader så meget ved Foggy? Jeg hader alt ved hans væsen. Skuespilleren formidler ikke noget som helst troværdigt, og jeg tror endda, han skal forsøge at være lidt mere badass den her gang. Det er slet ikke troværdigt. Og så skal han også være comic relief, og han er heller ikke en sjov person. Lyn recap til os. Der kommer lidt sent til Mette. Det skal jeg fortælle dig, min ven. Det der sker, det er, at man er en kunstner i et hus, hvor man skal lave et maleri, dedikeret til sin kone, måske vi har ikke helt forstået det. Og man bevæger sig rundt i det her hus, og det bliver ved med at få ny karakter og skifte personlighed. Og så gør det alt for at skræmme livet af os. Og fuck os op rent psykisk, som for eksempel her. Jamen det er rent psykologisk gys, det er super fedt faktisk. Og så skal vi ned i kælderen. Yay, det er rent PT. Tak for, at I kan slukke lyset igen lige om lidt. Pas nu på med spoilers omkring Daredevil sæson 2. Yes, du har ret, Christian. Det skal vi nemlig. Jeg kan bare sige så meget her, at Foggy er irriterende. Elektra er okay, og Punisher er fantastisk. Der er ingen, der er glad for, at vi har anmeldt Happy Leonard, Elias. Det er Kim. Selv tak, Kim. Det er fedt. Glad for, at du kan lide det. Ja, du bliver nødt til at spille. Du bliver nødt til at spille på det. Du bliver nødt til at spille mere og mere og mere. Du spiller ikke særlig godt. Så, nu begynder det hele at svæve. Så får LSD'en sin virkning. Yes. Det er absint, ikke? Jo. Nå, prøv at gå ind i stuen, hvor det hele svæver. Nu kan du komme derover. Det bemærkede du ikke, men det kunne du ikke før. We float. Everything floats down here. Kan så? Ja. Ja, så kan jeg bevæge det. Var det John Barenthal, der spillede Zane i Walking Dead? Ja. Som du ikke var så glad for, vel? Jo, men nu har jeg set den lidt igen. Men mit... Og det lyder så... Ja, jeg ved ikke, hvad det lyder, men altså... Jeg elsker tegneserien, synes tegneserien er... Hen mod lyset. Er mit super fede råd. Merlin mener, at den eneste Punisher er Dolph Lundgren, og jeg er helt enig, næsten enig. Ligesom at den eneste Fury, det er ham fra Baywatch. Ja, David Hasselhoff. David Hasselhoff, ja. Okay, vi mangler et eller andet dernede, som jeg har misset. Rystet den her, vel? Nej. Okay, du skal have et eller andet inde på klaveret der. Der er et eller andet der flimrer. I need to remove flesh bone. At first I was lost as to how. But then I sawed it off with a handsaw. Boiled it. Then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Tak for det, David. Det var hyggeligt, du var med. Godt. Så godt, David. Nå, nu antager jeg næsten, at vi kan komme op igen. Ja, fordi du har fundet din... Collector. Ja, lige præcis. Så han har tappet blod, og så har han
kogt en arm. Og taget knoglen for den. Ja, og så i starten, der tog han en anden noget hud også. Sådan. Ja. Det er lort. Det ligner lidt, hvad er det her? Er det ikke Eddie fra Iron Maiden? Ed? Ja, ja, det der skete. Ed Hunter. Så dig. Så vidt jeg husker, så begynder det at blive rigtig fucked nu, venner. Det er, I er simpelthen så fede, at I har set med indtil videre. Det lyder lidt som Spacey engang imellem, blandet med Nolan North. Er det vores hovedrolle, der er narrator, du tænker på, Julian? Ved du, hvad der var i min mad den anden dag nede i DR's kantine? Tak. Der har været mange klamme ting i den mad. Ja, der var en... Hvorfor er jeg ikke overrasket? Det er simpelthen noget af det klammeste, jeg nogensinde har oplevet. Det var bare salaten, ikke? Det var i agurkerne, du. Hold kæft, hvor var det klammer. Der var en, der engang fandt en... Der har været negle, ved jeg. Så er der også en, der har fundet... Det er nederen, det der. Vi bliver nødt til at følge efter hende, Elias. Var det en hobby, du kunne prøve? Du kunne prøve at interagere der. Jamen, jeg kan bare lukke den. Men hun ville gerne have, at vi så... Okay, godt. Horror-kliché nummer 215. Delirious. Selfish. Men jeg ved, at forslag mad for det her kantine. Ja, Christian. Du har desværre meget ret. Jeg hedder den kantine. Okay. Okay. Det er en bamse, er det ikke? Lille bamse. Din køn interagerer med den. Hey, what is that? Ja, jeg kan faktisk godt høre lidt Nolan North. What day is it? It's Sunday? You mean I... Well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work! Simon, der var en snegl, og Nox skriver, eller Nux, fandt engang et sneglehus i en vegetarpastaret, jeg havde spist halvdelen af. Jeg kommer... Nu er vi i gang med klamme ting. Der er en i folkeskolen. Ja, kom med det, Elias. Der kunne man... Der fik de hver dag til spisefritaget sådan en ladning af nogle boller og sæd. Den var altså udsom med det samme. Og studenterbrød. Og dengang, der er det sikkert stadigvæk ikke nogen steder, men dengang, der var det virkelig klichéen om, at studenterbrød, det var det, bageren bare farede ned. Ja, og bare farede op for gulvet. Yes, og der var en, der engang faldt en halv bille i studenterbrødet. Og jeg fandt selv en tændstik og et langt hår. Altid noget, det ikke var en tændstik. Jeg ved ikke, hvorfor det er en tændstik. Det er en lille... Det er også rimelig mærkeligt med en tændstik. Og ved du, hvad det bedste var? Nå, hvad så? Jeg blev ved med at spise det. Men jeg kan godt forstå det. Nogle gange er man bare craving for sådan en tændstik. Biller og tændstikker. Han er det mest normale menneske, vi har set indtil videre. Ja. Wow, such montage. Du har misset nogle klamme børnetegninger. Der er ingen af de børneskolen. Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl. Fandt engang en død kylling inde i mit hårdkogte æg. Ad! Det har jeg engang spist på Filippinerne bevidst. Altså, hvor det var... Du fik serveret... Nej, det er en snack. Det gik rundt og solgte sådan nogle kurve. Så tager det æggen sådan nogle
ved ikke om det er et par uger inden de udklækker, koger dem. Og så til snacks, så får man det varmt, så trækker man hul på det, så trækker man fostervand, som er sådan en kyllingesuppe. Og så åbner man det, så tager man fosteret, med, og der er ikke nogen knogle eller næb på her. Men det er salt, spiser det, og så spiser man æggeblommen. Æggehviden, den er for hård til at spise. Du skal da være med at spise nogle klamme ting. Jeg var 15. Død kylling i hårdkogte æg er en specialitet i Asien. Ja, lige præcis. Ja. Åh, fedt. Kan du se det? Ja. Selvfølgelig kan du se det. Jakob, prøv at vente om. Den arrangerede lige det der, simpelthen. Det er lige historie om ægget i Thailand var mere uhyggeligt end spillet. Ej, det er sgu godt lavet, det her. Det er fedt tænkt. Tror du, vi kan gå igennem? Hvor kom hun fra? Kan man dø i det her spil? Yes. Det havde jeg ikke fortalt dig. Men det kan okay. Det skulle være en overraskelse. Ja, det kom bare lidt bag på mig, det der. Hvor er det sejt. Noget der er sumsum. Premium giver lige kommet en Honduras-joke. Studenter bruger tændstik, jeg kalder det Match Made in Heaven. Ej, du var faktisk... Nej, den var god. Ja, den var. Jeg synes ikke, vi skal lave... Så det du siger, at den var for god til at være en Honduras-joke? Ja, yes, lige præcis. Jeg er enig. Der skal jo helst være en ret flad fornemmelse, når man er færdig med en Honduras-joke. Ja, Julian, du har ret i, de har skælet til PT. I den grad. Men det er ikke, der er ikke noget galt ved at låne for de bedste. Hyggeligt, Mathias, at du ser med fra Polen. Fuck, hvor sejt. Okay. Så kan du vel genkende alt det her. Det er som at være hjemme, ikke? Se dukkerne. Så du dem? Ja. Er det som om det er mindre uhyggeligt, når man ikke selv spiller? Det er det lidt, ikke? Åh. Det er... Ved du hvad? Jeg synes faktisk, de slog meget godt for det her. Okay. Vent dig op, Jacob. Ja. Go fuck yourself. Ej. Hvor er det nøjeren? Ej. Jeg er i Italien, skriver Mette, hvis vi skal lære os med landet. Og det er det, vi skal, Mette. Det er en konkurrence, det her. Hvem sidder ellers med fra udlandet? Det er fandme sejt, det her. Ja. Så kommer Norman Reedus lige om lidt. Han har jo knaldet med Helena Christensen. De har barn sammen. Har Norman Reedus og Helena Christensen? Yes. Ej, vent dig om, Jacob. Ej. Prøv at dreje rundt igen og se, om der kommer nyt tøj på kloden. Jeg har det som om, vi skal gå nu. Bliver der bare ved med at komme flere dukker? Ja, hver gang jeg drejer mig om. Ej, nej, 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 nej. Ej, hvor er det nøjeren. Esben ser med fra Fyn. Åh, fra Fyn! Ej, hvor eksotisk. Det er sgu godt gået. Ej. Okay. De vil have, at jeg skal interagere med den der, ikke? Er det ikke det?
Jeg har en lidt svedig nutsack lige nu. Det er derfor, der er så varmt på det plads der. Det er en nutseed. Hvad laver den der? Hvad laver den der? Svage dukker skrider helvede til. Jeg har det på præcis samme måde, Magnus. Fuck, det var sejt lavet det der. Ja. Er det hjulene på den der rullestol? Kørestol, undskyld. Man kan høre. Esben, drikker du engang numsjuice over for Fyn? Selvfølgelig. Selvfølgelig er der en dukke, der skal løbe rundt og vræle som et barn. Endelig. Det var en realistisk fremstilling af et barn. Tom. Dukke. Dukke og klovne. Du har fuldstændig ret, Møllen. Hvad skriver han? Kan du ikke lade det? Dukke og klovne, det var den ring af helvede, selv Dante ikke kunne finde ord til at beskrive. Godt. Jeg tror, vi skal gå den vej, som barnet løber, og ikke... Følg dukken. Ja, og ikke, når den løber ind i ting. Okay. Nu forstår jeg det ikke længere. Bliver vi ikke ved med at ske det samme? Prøv lige at gå i vej. Okay, nu går vi den her vej, fordi det ser ud som en fucking fed idé. Godt, det var den rigtige vej. Det var dumt. Lidt klaustrofobisk, ikke? Du venter om at gik tilbage? Ja. Prøv at gå ned i kælderen. Okay, vent. Nu kommer jeg fra den anden retning, jo. Men den her, den er jo blind den her vej. Okay. Så gjorde jeg et eller andet forkert. Så antænder de der. Nej. Nej. Er det her så den rigtige vej? Mm. Ja, det må det være. Lyden antyder rimelig. Nej, lad lige være. Stakkels dukke. Det er fandme ikke i orden. Det er en straight up hate crime, det der. Skal jeg gå hen imod den? Jeg gør det. Ej, hvor ser den klam. Jeg kan ikke gøre noget. Hov, jeg tror, jeg skal væk fra den. Hov, det er for sent. Det var fandme klam, det der. Ja. Jeg må indrømme, selvom det var genialt, den dukke bare løb ind i muren hele tiden. Så fik jeg også lidt nøje på. Tænk spasserdukke. Okay, arkitektskolen har some splaining to do. Du har helt ret, Merlin. Det var pænt fucked. Kan vi nu komme ud af den vej? Yes. Ja, Julian, du har fuldstændig ret i. Der er lidt for mange haskær, der går i gang. I had the most beautiful dream last night. I dreamt he came to me. Embraced me, loved me, as he once did. But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you. It was you he really lusted for. Okay, recap, idiot. Sådan som jeg hører det, så er der ja. En kone, der føler sig forsmået. Ja, som er gravid. Som er gravid. Ej, det er en virkelig klam dukke. Det er dem, der tegner. De møgdukker. Jeg hader dukker og tegner. Der er en kone, der føler sig forsmået. Ja. Og manden er vild med en anden, ikke? It was you he lusted for. Det kan også være, det er overført betydning, at det er kunsten.
og han tapper sig for blod, hvorfor skal hun skrive et brev? Og han koger en arm og pulveriserer knoglen. Yes. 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 Det her er mit yndlingssted i spillet, Elias. Kan du huske, at jeg sagde starten, at jeg holdt mig for øjnene en gang? Mm-hmm. Det her. Så vidt jeg husker det her. Opping eller... Kan du ikke bruge den? Jo, men er det der, hvad er den? Det er den her. Nu skal I se, mine damer og herrer. Det her det er psykopat godt lavet, så vidt jeg husker. Little baby, the night is dark. Stod der ikke stark? Ja. Stars fade above you, the room goes dark. De kommer tættere på. Har du forstået det, Elias? Mm-hmm. Kan du forstå ting? Mama used to come to tuck you in. Now she's nowhere to be seen. Det er vanligt ikke helt, men okay. Fuck, hvor er det sejt lavet. Ja, det er virkelig fedt lavet, det der. This was a special brush. Like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Godt. Det var vores relikvie. Tror jeg. Godt. Og chok. Det kunne jeg godt huske, det der. Apropos Lovecraft, det var en fed special episode, I lavede der. Tak, Christian. Tusind tak. Og tak, Mølle. Julian, du skriver ganske rigtigt, at han har brugt også hud som canvas. Nu rapter det jo fuldstændig. Nu har de bare lavet sådan en krop i forrådnelse. Har I bemærket alle de easter eggs, der binder spillet sammen med Marvel Cinematic Universe? Alle de dukker. Klamme dukker. Hvad fuck er det for en psykopat? Hvad står der stream? Jeg lige hoppet med på. Jeg lige hoppet med. Nå. Vil du købe af? Så er der Switch. Som Will Smith engang sang. Jeg er idiot. Jeg troede først, det var fordi, den tog så lang tid om at save. Men det der sker, det er jo, den loader den nye bane i virkeligheden. Det er derfor, det tager så lang tid.
Så er det næst sidste kapitel, vi kaster os ud i. Yes. Det skulle da lige have tjekket, inden han gik ned på hende. Jeg elsker tonen herinde. Kan vi ikke streame hver aften, Elias? Jo. Det vil være guinea. Det er fandme hyggeligt. Vil du bare til gengæld ikke er så guinea? Det er at sige guinea. Lyset bliver slået. Og der står en skikkelse i døren. Hvad er det? Er det en, der hænger i loftet? Jeg tror, det var meningen, at det skulle symbolisere en, der havde hængt sig. Alt den symbolik. Lars Dinesen har lige skrevet, det tegner til at blive en dejlig lysepisode. Meget med rødvin overalt. Ja. Så jeg tror virkelig, der er et eller andet alkohol. Tænd lyset! Nej, du kan ikke. Lortuer. Kæmpe taberuer. Det er bare det samme sted. Nej, vi kan ikke, det er det, jeg hader ved spil. Det er de der falske forhindringer. Ja. Du skal derned. Du skal derned. De må virkelig have rushet det så, ja. Fordi PT er jo ikke så længe siden. Nej. Men det gør bare ingenting, for det er gjort godt. Det er gjort super lækkert. Og som Bono sagde, every artist is a cannibal, every poet is a thief. Og vi elsker alle sammen Bono. Det gør vi. Måske skal du bare se kommentarerne, der eksploderer lige om lidt med kærlighed til den mand. Jeg har mødt ham. Har du mødt Bono? Ja. Var det da han var i Danmark med Eidos? Inden på IO Interactive? Nej, YouTube. For en del år tilbage spillede Parken, så mødte jeg dem om bagved. Shit. Jeg har jo et soft spot for YouTube. Jeg er ikke stolt af at indrømme. Han er meget lille, og hans hånd er meget, meget blød. Mm. Ja, du bliver nødt til at kigge. Ja, du må hellere kigge herinde. Måske et eller andet, vi har overset. I hvert fald super creepy lyde har vi overset.
Okay, kom tilbage for... Om bag i med Bono. Ja, lige præcis nok. Sådan. Jeg prøver vejen, vi kommer ind. Okay. Jo. Fuck me. Prøv, der er en nøgle der, for fanden. Der er en nøgle der. Yes. Det er Jenny. Det trækker en del i det her hus. Nå ja, ja, på den måde. Ja, det gør det. Begynd du at tænke på værst. Det kan være, fordi loftet falder sammen hele tiden, at det trækker af helvede til. Virkelig et lortehus. Jeg anbefaler, at han bare får saneret hele det lort. Send det til ophug, du. Ja. Okay, før skulle vi følge efter en dukke, nu skulle vi følge efter en rotte. Og der er låsen derop. Rats in the walls. Ja. Merlin er lige kommet med et ultimatum. Jeg må enten kun snakke om Bono eller sin Ginny. Jeg kan ikke gøre begge det. Og han er fuldstændig ret. Men det er en super akav position, han har sat mig i. Okay, rotten er ikke særlig godt lavet til gengæld. Fedt nok. Tak for det. Lorte rotte. Se, det er nu, vi skal bruge den her. Nu er der forstår I, at jeg har spillet det her før. Man kan ikke se mine notater godt nok. Men jeg har gennemført det her på et tidspunkt, og så lavede jeg de her notater, så jeg ved, hvad vi skal gøre nu. Du skal trykke på den der lås, min ven. Så skal jeg fortælle dig, hvad du skal dreje nøglen op til. 3, 4, 1. Og i den rækkefølge, du. Og hvordan fandt du ud af det? Eller ændrer det for hver genindspilning måske, så det er sikret? Yes. Så alt det, jeg har forberedt med min genindspilning, er fuldstændig ligegyldig. Fedt nok. 3, 4, 1, siger du. Okay, prøv lige vent. Jeg har nogle forskellige muligheder. Ellers må vi prøve at gå... det er bare virkelig kedsomning til værks. Det er lige før, jeg har lyst. Det er lige før, jeg har lyst. Til at vi så går på... Elias, det var jo det eneste, som jeg havde forberedt. Det var det eneste grund til, at jeg havde spillet det. Okay. Vi kan også bare gøre det på den kedelige måde. Regn du lige den der ud, min ven. Det tog mig en fucking enighed. Okay, nu går jeg lige helt tæt på skærmen, før jeg skal se en skid. Okay, det første tal, kat. I mellemtiden, så kigger jeg lige på min computer, og jeg kigger i hvert fald ikke på en løsning. 4. To. Ej. Kig. Nå, no, sorry. Jeg nåede ikke den sidste. 4-2. Jamen, mindre den starter forfra. 4-2. 4-2-8. Prøv med det. 4-2-8. Så finder jeg lige her, Jens. Tak, Esben. What? Ej, come on. Okay, det er enten det her. 3, 4, 1, det var den, vi prøvede før, ikke? Prøv lige for en sikkerheds skyld. Men den gør ingenting. Godt, så prøv 6. Den åbner automatisk, ikke? Hvis jo. Ja. 6, så prøv lige 6, 8, 7. Nej,
Så prøv den sidste, det er 259. Det er helt sikkert et 3-cifret. Sådan! Sådan. Det var genialt. Der var et lys. Fuck mig. Prøv lige at kigge der. Der. Men det har vi. Men altså, vi er jo kommet ud, så vi burde jo have... Ja, der er et eller andet, der slet ikke giver mening her. Ah, okay. Jeg skulle bare gøre det. Er det en hvid rotte? Hvad er det? Du skal ikke den vej i hvert fald, synes jeg. Synes du, det er en god idé? Tager du ikke til, men nej, vi bliver nødt til at gå den vej. Altså, det er jo hellere dernede. Nej, du har ret. Afsted. Hvorfor kan man ikke løbe i det her spil? Løbe, spurte og skrige helt vildt på samme tid. Skygge. Det er et pisse farligt hus at gå rundt i, mand. Det er jo... Altså, det er jo rådent. Helt vildt. Det er derfor, han humper, fordi han falder i det der huller hele tiden og slår benet helt vildt. Han skal have en stivkrampe-vaccination bare for det at befinde sig. Det er også simpelthen så usanitært, det der. Min OCD kan slet ikke klare det. Og penicillin resten af livet. Ja. Okay. Jeg tror, der kommer en ting nu, hvor du bare skal fortsætte livet. Okay. Det her, det ligner... Nej, jeg har lavet. Det her, det ligner... Jeg tager den her dør i stedet. Nej, din kæmpe retard. Jeg går herind. Yes, sådan. Og bliver derinde. Tak for i aften. Game over! Skal fandme ikke lukke døgnet ud for mig. Okay, så vil den gerne. Den driller bare lidt. Den skulle bare spille kostbar. Yes. Nu begynder det at ligne noget. It's the doors of perception, man. Du skal lige ud. Det er et stort maleri. Det er bare nøjeren. Det er ham der drengen. Ham der er den eneste normale. Jeg skal vide, men lige om lidt bliver han ikke så normal. Så må der ryges i bommen. Jeg synes altså, det er meget godt lavet. Ja, altså. Det er et øje. Er vi enige om det? Ja. Og så åbnede det sig. Fantastisk. Lykkelig gad ikke støvsuge det hus. Det kan jeg godt forstå. Du skal ikke den lange vej udenom. Jeg skal rundt om bordet, så den ligger i en stor vej. En mundklub til en hund. Fucking mutt won't shut up! Hey!
I can do that too. See? But can you paint? No? Well, that's all right. Neither can I. Han er mand, der har hård mod sig selv. Ja, og sin stakkels hund. Skal du den vej, de løber, eller det, de kommer fra? Eller den helt tredje vej? Godt. Nå, det kan vi ikke bruge til noget. Canvas. Crawlers. Mass of. Fire. Final solution. Poison to paint. Mass of... Hvad står der? Mass of pulsating fur. Poison to paint. Fire. Final solution. Skal også lave den der hotdog? Okay, her er der bare mørkt og klart. Fordi... Og nu drypper det med blod eller maling. Is it all worth it? Det var rullestolen. Kørestolen, Jakob. For helvede. Så politisk ukorrekt. Princess. What? Oh, this is Daddy's medicine. Whenever Daddy's hurting, this helps. Så han har haft en datter. No, don't touch that. Oh God, I'm so. Wait, I'm sorry. I'm sorry. Og han har åbenbart været lidt hård ved hende, når han har drukket. Og det fortryder han. Okay. Super. Rasmus, fordi jeg tror, det politisk korrekte udtryk nu er kørestol, og det politisk ukorrekte er rullestol. Jeg tror, det er sådan, det er. Hvorfor er rullestol politisk ukorrekt? Du skal ikke spørge mig. We're gonna crank it up, baby. Døråbningssimulator kalder Julian det her. Det er heller ikke ved siden af. Fed døråbningssimulator. Du skal ikke ind i skabet igen. Du skal bare lige ud. Jamen jeg skal hoppe ud af skabet. Don't look back. Du skal ikke vente om, Elias. Afsted. Afsted. Fuck det. Fuck det. Masser. Ej, låst. Kæmpe idiot. Jeg smutter, drenge, til Starcraft, det er jo ikke sig selv. Det er du fuldstændig ret i, Cliff. Have a good one. Vildt med Starcraft, Cliff. Tusind tak, du så med. Hvad? Hvad er det, du laver? Du torturerer en eller anden ved at hive i den der. Kom, hen. Ja, fedt. Hen og sæt den der crank i. Åh, ja, der. A little pain goes a long way. Stopper de kraftet med det der rottetrik. Til kaminen. Er det det, hun gør? Prøv at gå udenom. Ring om stolen. Fuck.
fucking irriterer, når man ikke bare kan gå over. Er det noget, der summer? Er det fucking... Er det den der? Jeg kan ikke gøre noget. Prøv at tænde lyset igen. Kan du ikke. Prøv at kigge i asken i kaminen. Sådan du kan det. Der. It's hopeless. I just can't take it anymore. I might as well try to paint with both of my arms broken. Okay, du er bare det. Godt, det kan vi ikke bruge til en skid. Lad os prøve at komme ud derfra. Jeg synes, det ståler lidt, det her spillets tempo. Alice. Nej, prøv at tænde lyset. Der, stikkontakt op. Sådan. Så. Der er en dør, der er opstået nu der, som du kan komme ud af. Nu tror jeg, du kan komme ud. Yes, vi skal have en elevator ned. Det hedder også skidt, hvis du har kigget. Hvad skete der, da du kiggede tilbage? Det var der stod, don't look back. Det gjorde jeg ikke. Og det er derfor, jeg ved, det var rigtigt, Elias. Det er fordi, man kan høre en grædende kvinde lige i røven på en. Skal jeg gå ikke ud? Du skal gøre et eller andet. Vi er nødt til at prøve at hive elevatoren op eller ned. Det var meget sejt lavet. Ja, det var det. Jeg kiggede ikke op første gang, jeg spillede, så det fik jeg slet ikke set det der. Det er fuldstændig rigtigt. Mary fra Skelhøj. Når du skal hive dørene til side en af gangen, af dem, prøv at kigge til den der side. Der, af dem, der er lys på. Ja. Godt spørgsmål. Vi kan ikke gøre noget her. Quick recap. Vi har åbnet nogle døre, Merlin. Vi har kørt i nogle elevatorer. Det var en total klam elevator. Med... Der var en virkelig klamme elevator. Prøv at kigge op. Ja, jeg har lige set traileren, Christian. Det ser super fedt ud. Og så har jeg også lige set den nye trailer til Conjuring 2, som også bliver godt. Den her er valgt ikke at se. Ja, men de afslører nemlig ikke fyldes for meget. Og det var jeg rigtig ærgerlig over. Hvis man ikke har set kortfilmen Nights Out, som den er god, så er det en spillefilm nu, som der er kommet trailer til. Se den, den er fucking klar. Og se den.
Nej, men jeg har set traileren til den Lights Out, du skal se kortfilm, som han lige har skrevet op. Ja. Nå, ud med sig, Elias. Vi skal videre. Var der ikke en kiste der? Jo, men kunne du åbne den? Ja. Det lyder også, som om der er en kollektor på dig. Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. Four ran down. Hickory dickory dock. Fuldstændig out of his mind. Merlin kortfilmen, er det den, der ligger på YouTube? Ja. Åh, det ser fast nok. Det er det. Og det er nok nogle af de tre mest creepy minutter, hvis den overhovedet var tre minutter. Den og kortfilmen, der lagde grundlaget for Mama, er to af de klammeste kortfilmen, jeg har set. Der ligger et eller andet i vindueskarmen. Ja. Der. You know, even though you are my rival and the source of all my sorrows, you're also the only one I can still talk to. The only one who will listen. I'm not sure if it's funny or merely pathetic. Probably both. Godt. Vent op. Dernede. Skal vi i det der rum, hvor der er lys? Nej, det skal vi ikke. Nej, no. Der skal du ikke ind. Der skal du ikke ind. Du skal bare væk. Yes. Væk fra hende. Jeg har lidt følelsen af, at jeg har lige i ryggen lige nu. Det har du også, min ven. Så. Nu er vi her på kontoret. Der er sikkert. Er der? Okay. Vi har ikke alverdens tid. Det du skal gøre, ja, det er, at du skal finde, hvor telefonen ringer fra, og den ringer fra et hemmeligt rum, og det er bag den der reol, som der er herover, mere herover, den der reol. Ja. Der er der en bog, du kan hive ud. Sådan. Talk to me. Why won't you talk to me? Skal du ud igen? Ja, nu til det. Skal vi ikke? Nå nej, du skal hen bag skrivebordet. Og kigge i nogle ting. Så, nu kom der ild i kaminen. The Monster Painting. Er det så det, man er blevet kendt for? Jeg ser pictures worth a thousand words for os. Det er jeg ked af. Wow. Wow, such montage. Okay, Christian E. ser med 720. Nå. Hvor er det mærkeligt. Vores forbindelse er helt fucked. Okay. Over at kigge i den anden side. Godt, vi kan ikke bruge det til en skid. Prøv at kigge op på billedet. Der. 663. Prøv at ringe til det telefonnummer. Over i telefonen. Ja, du kan ikke komme den vej. Det er sygt irriterende. Ja, fordi det vil være for fedt. Ja. 363. Ah. Du skal holde den nede. Det er ligesom en drejeskive. Ah. Så, nu ringer der en anden telefon. Du har ringet til dig selv. Det er Ginny. Du skal derover. Hvor den kommer fra, lyden. Så prøv at kigge op. Åh, oh,
for at kigge op. Oj! Fucking sejt leder. Jeg føler lidt, jeg har suget i bomben. Jeg skal finde telefonen så. Nej, jeg kan ikke. Prøv lige at se, om du kan forlade stedet nu. Fordi det er ikke et hemmeligt lokale med den der, som jeg husker. Okay. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Prøv at kigge på skrivebordet, hvad det er, der ligger ovenpå. Nå. Prøv maleriet en gang til. Der står ikke et nyt nummer, vel? Nej, der står højt med sted. Okay, kig helt op over maleriet. Altså, det kommer bag den der reol. Det er sådan, jeg hører det. Ja. Og så lød det ikke, som om der var et eller andet. Så, nu sker der noget. Eller var det bare fordi, der var torden? Okay, prøv lige at kigge derfra, hvor du står, så prøv at kigge op over kaminen. Du må ikke gå hen imod den. Jeg synes bare, der er et eller andet med, at man skal se hele den der række. Hvad fuck er det? Der er der også en eller anden vej. Gå ind til telefonen igen. Sådan, der er kommet en dør. Jeg er idiot. Ah. Peter, vi har bare tosset rundt for at finde ud af, at vi skulle gennem en dør. Og Mathias, du sagde, hvorfor vi kører på Twitch. Det er første gang, vi kører det her. Og der er også andre, der har foreslået, at vi kører på Twitch fremover. Det er helt klart noget, vi vil tjekke op på. Så. Du skal passe på, at du ikke rører ud over. Du skal langs panelerne. Og så derinde er telefonen. Pick up the phone. You promise! Så vender du dig. Så kig står du lige der et øjeblik. Godt. Uden at falde ud over, så kigger du ned. Og så ser du, der står 853. 853, ja. Eller også er det 358, jeg ved ikke, hvilken rækkefølge. 853. Jamen, det må være 853, det er sådan, det står. Prøv det først, ellers er det 358. Det skete ikke en skid. Det var 358. Det ringede du, ikke? Jo. Prøv at se, om du kan hoppe ned. Falder man ud over, hvis man rykker sig? Okay, op med dig. Og vi skal bare kaste os over, kan? Nej, fordi jeg tror stadig, vi sidder i det der loop. Jeg tror altså lige, vi skal forsøge det samme igen. Helt op. Det er løgn.
tilbage. Godt. Og ind ad døren, der er åbnet. Du skal den vej. Det er altså ikke så. Jo, det tror jeg, det er. Nej, det er lidt anderledes. Okay. Du skal lige hoppe lidt ned. En lille bit smule. Ja. Shit! Og så gå langs panelerne igen. Så er det bare den samme humle. You promise. Ja, okay. Shut up. Vent op. Se den der falde ned igen. Skulle den gerne. Hvad nu det? Prøv lige at vente. Prøv at kigge op. Der. Okay, prøv, du bliver nødt til at prøve igen. 853, hvis det skal ses rigtigt. Ja. 853. Og så prøver jeg, som der er blevet foreslået, at køre den helt i bund. Hov. Må jeg lige prøve? Det er også irriterende styring, der er også sindssygt. Der var den jo! Det var bare dig, der skulle gøre det. Okay. Okay, og nu er vi så landet derovre bag den reol, vi lige har set falde ned. Det er også der, skulle du vende. Her. Og så tilbage igen. Åh nej. Prøv at vente om. Det var der, hvor vi stod lige før. Ja. Der stod hvad? Der stod 3. Jeg tror bare, der stod 3, 8, 5. Okay, vi skal åbenbart lige aktivere et eller andet. Den der baby skal falde ned. Jeg ved godt, det lyder forfærdeligt. Kan vi komme herover? Ja, det kan vi godt. Jamen, det er ikke det, den vil have. Åh, det er det kraftedeme. 3, 5, 4. Du skal ind og ringe. Jo. Okay, jeg kan ikke finde ud af det der. Det er altså også... Det er altså virkelig lortet styr. Så... Okay. Åh, fedt. Ej, ikke flere drejeskivetelefoner, nu stopper I. Vent op. Jeg synes ikke, vi skal sætte og hoppe ned. Nej, vent om. Okay. Jeg synes ikke, prøv lige at gå tilbage og se, om det kan... Ja, okay. Jeg vil gerne have det. Vent om. Åh, nej. Prøv at kigge. Nej. Jamen, der var... Vi havde ikke noget andet. Jeg har faktisk haft en drejetelefon i gang. Det har jeg sgu også. Mine forældre var meget fedtede. You deserve this. All of it. All of it. Det her i sig selv, Peter, er en slags anmeldelse. Lad mig bare sige det sådan her. Jeg er overvejende positiv. Er det også?
vi læst. Ja, den har vi læst. Prøv at gå ud for lokalet her. Altså, antager vi at komme ud nu. Det kan vi ikke! Godt, hvad fanden gør vi så? Er der en nøgle på skrivebordet? Er der ikke et eller andet lækkert? Er der noget i den plamage? Ja, der er noget i plamagen. I needed something. En finger. Nej, en finger. How should I put it? Final touches. A finger. I needed a finger. Chopped it off, easier than sawing a leg. Washed it, dried it in an oven. Fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off? Så, nu kan vi forlade arbejdslokalet. Yes, sådan. Det var et langt kapitel, det var. Ja. Okay, det begynder at nærme sig noget. Tæt på, men, men stadig så langt fra. Det er derfor, man gik væk fra drejeskivetelefoner. De smeltede, hvis man drejede forkert. Ja, det var pisse irriterende. Syg nu, praktisk. Der var så mange telefoner, vi kom igennem. Nå, lad os skifte. Ja. Jeg tror, det sidste kapitel i det her. Det tror jeg også. Er det ikke det? Jo. Okay, så er det lidt kortere, end jeg havde regnet med. Så kan vi måske komme igennem det på 4-3 timer. Sådan. Og Elias han har købt kick med sea salt, fordi fuck me. Ja, jeg har også set, der er mere tøsse, hvis du er det. Nej, nej, men jeg er glad. Jeg er bare skidt af værd. Du har også fået en anden. Det der sker nu, ikke? Jeg vil lige gennemføre det her. Vi lever lige en video. Du så med, Christian. Hvad er klokken? Okay, 23.20. Jamen, jeg kan godt forstå det. Husk, den kommer op i fuld længde. Og nu gennemfører jeg lige det her shit. Okay, køkken. Alle de her locations har vi været. Klam køkken, klam mad. We get it. Super ulækkert. Det her det er den store finale, må vi gå ud fra. Ja. Godt, det er super klamme billedet det der. Det er sådan rotte, rottedame. Må jeg se. Åh, det er nøjere. Og hvad er der på den anden side? Det er regnet, hvor du fandt så længe det her by. Ja, det er fandme ikke meget galt, det er rotter. Du har hørt om de der King Rats, ikke? Det der med, når rotter. De snor deres haler sammen, og de kan komme ud. Okay, lad os komme væk herfra. Det kan vi ikke. Fedt. Det her spil kan ikke have været dyrt. Kun cirka 3,5 times game. Run! Run! Prøv at se, jeg kan zoome ind på hendes patter. Prøv at se patterne. Det er den sidste skattepatte, og hun kommer! Hun kommer! Shut the door! Shut the door! Sig mig, kan jeg ikke? Hvad? Er det en bug? Okay, det ligner mere en fejl end noget. Det ligner en bug, gør det ikke? Jo. Oh. Ej, jeg tror, det er en bug, venner. Det er simpelthen en løgn. Hvor du skal ikke lide, hvor jeg skulle spille på lige om en bog? Explaining this to me? Nej, fordi det der, det er jo bare sådan en, det er jo bare en collectible. Det er ikke noget, der hiver historien videre. Stop lying! We both know it couldn't have gotten there on its own. Det er en fucking bug, det der. Nej, det sker ikke, det der. Jeg er næsten sikker. Jeg tror, vi skal slås ihjel der. Det er jeg ked af, venner. Men vi bliver nødt til at... vi bliver nødt til at hoppe tilbage til kapitelstart. Er det ikke det? Det ser sådan ud. Ja. Men vi kom ikke særlig langt. Men vi kom heldigvis ikke særlig langt.
Det er også på grund af my superb gaming skills, ja, du er at jeg blev nødt til at løbe væk fra et langpad. Longtail. Ratkin, hvad var det? Så fortæl, hvad er Ratkin, som det er åbenbart en urban myth. Det er åbenbart en urban myth. Ikke hvis du billedgoogler det, Esten, det kan jeg love dig for. Det er super klamme. Altså, ikke fordi at billedet er dokumentation, men... Ifølge myterne så, så er en king rat, en rat king, det er, at der er sådan en masse rotter, der bliver viklet sammen med deres haler, og så kan de komme ud igen, og så dør de. Og tit så ligner det sådan en død rottekrans. Bare sådan en krans af døde rotter, det er psykopat klamt. Så, trial and error. Ja, tak for det. Okay, meget tilgivende spil, vi starter her. God idé med Honduras og Tardo, at vi sidder og spiller FIFA mod hinanden. Hvem har foreslået det? Det er fucking genialt. En god idé. En kæmpe god idé. Det var Erik Rand. Det var det. Altså... Det er min gear. Det er kun. Jeg plejede jo at blive tvunget til at spille FIFA med en af mine venner i gymnasiet. Fordi han ikke havde nogen at spille det med. Mhm. Det eneste forsvar, jeg havde, eller eneste angreb, det var, at jeg bare fældede alle hans spillere og fik rødt kort lige tiden. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Det bliver sådan, vi kommer til at spille. Det er kun sådan, vi kommer til at foregå. Så nu kommer vi imod langkant, og jeg kigger på langkant. Hvad slat en bug, det der. Do it, do it! Ja, sportsmongol, det er os. Altså, tal for dig selv, men jeg har på et tidspunkt gået til fægtning i Hellerup Fægteklub. Så ja... With your dick. Hvis du har lyst til noget parade udfald med min dick på et eller andet tidspunkt, skal du bare sige til. Altså, jeg har gået til fodbold engang. At det er løgn. Du, jeg var første gang, min forældre kørte mig derhen, der var ret langt fra, hvor vi boede. Kom jeg derhen? Og jeg har fået fodboldtøjet, ikke? Og til det første træner, han sagde der sådan, ja, nu skal I løbe 3 gange rundt om banen for at varme op. Det ville jeg ikke, så begyndte jeg at græde og løbe hjem. Gør det. Det er min fodboldkarriere. God, you suck. Jeg er gået til fægtning i Hellerup Fægteklub og til Farve Familiesvøm. Vi kunne, og du er kommet grædende hjem fra træning. Vi kunne ikke være mere uslet. Ej, jeg har også gået til springgymnastik. Ej, det gør det kun værre. Jeg var så dårlig til det, at vi skulle lave en opvisning. Vi skulle lave sådan noget... hvor vi trampolin og lave sig til materiale. Og jeg var så dårlig til det, at jeg næsten bankede hovedet ned i hver gang. Og det var sådan noget, vi skulle lave sådan en kæmpe opvisning, hvor alle forældre og sådan noget kom. Og så kom alle dem på holdet, der var gode. De lavede sådan noget værmølle og flikflak og... de vilde ting og sager. Og så kom jeg ind og bare lavede koldbøtter hen og den der måde. Det var det, jeg kunne. Hvad med kampsport? Jeg havde taekwondo en gang, og det første, vi lærte, det var jo, at man havde røget øjnene ud af hovedet på en mand. Og så tænkte jeg, det er ikke mig. Det lyder jeg ikke. Er det så godt? Ja, det er rigtigt. I taekwondo. Jeg gik nemlig til Wing Chun. Og på det tidspunkt, så skulle min far underskrive sådan noget med, at hvis der skete mig noget til træningen, så var de ikke ansvarlige. Og det stod der. Der stod, at det er sådan i tilfælde med Wing Chun og Taekwondo. Jeg gik til Jiu-Jitsu 4 gange. Så bad jeg min far om at få at købe mig sådan en gi, du ved, sådan en træningsdragt. Og så gad jeg ikke længere, min far var sur på mig. Det kan jeg sgu godt forstå. Sygt møgum. Jo, koldbøller, det er en form for kampsport. Det er fuldstændig rigtig mødeligt. Det hedder capoeira. Åh gud, det var der mange, der lavede på min efterskole. Det er simpelthen så dumt. Hvad stod der på væggen? Der stod, det skal jeg fortælle dig, min ven, der stod, can you even paint anymore? Han tvivler på sig selv, venner. Tvivler på sine egne evner. Nej, jeg gider ikke lave Ouija board. Det kan de godt glemme. Jeg tror, vi skal. Det tror jeg ikke. God, I am such an idiot. To think that someone like me could ever compete with you in all your sublime beauty, everlasting,
immortal. Fedt. Altså, grafikken er lige tilpas god nok til, at man godt forstår det her maling og lærred, og man befinder sig i sådan en mareridsverden, ikke? Det synes jeg faktisk er meget fedt lavet. Blink. Sådan slutter man et stemmeskridt underlægning. Jeg tror, det er det. Det er ret fedt, det her. Selvfølgelig er hun i vandet. Hvad er det i baggrund? Er det et nøjere ansigt også? Vi bliver nødt til at gå hen til hende, det ved vi. Det har vi lært den hårde måde. Fun fact. Luigi fik sit navn efter det første ord, det selv stedede. Det vidste jeg ikke. Så det første sted, det var sådan, ja ja. Okay, ja, det er rigtigt. Vi skal gøre det sådan her. Emil Munch, det mest uhyggelige spil, jeg har spillet. Ja, Amnesia. 100% rigtigt. Amnesia, ja. The Dark Descent. Toren til gengæld. Det der hedder The Machine. A Machine for Pigs. Det er sygt dårligt. Jeg har ikke spillet Amnesia, men jeg vil sige PT, det kommer op af. Og ja, det er fandme også en god kandidat. De første 10 timer af Alien Isolation. Og åbenbart også de første 5 af Outlast. Ja, det kunne jeg lige til. Så skal du bare blive ved med at hoppe ned det der vand. Ja, men sådan. Nu har vi set alle de drømmesyner, der er dernede. Skal det forstås, som han prøver at begå selvmord? Bennys badekar er ikke, som jeg husker det. Fuck, jeg elskede den film. Var det noget med, at de plejede at vise Bennys badekar på Roskilde Festival? Det er det, der blev rart. Ja, og så lød det også en live. Og være rigtig bagskæv og sætte sig ind og se Bennys badekar på Roskilde. Ej, du skulle have set, at vi lavede en live-udgave, hvor Peter Benny kom og sang. Okay, det lyder også stort. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience. A critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it. Scooped it up like ice cream. Like a butcher. A monster. But at least there was to come something human. You look at yourself in the mirror. I can't, I'm a vampire. Kan du huske det? Eller du er ikke en Futurama-mand, men? Ej, jeg har desværre ikke set så meget. Det er fordi, jeg har undgået det bevidst. Ah, der snød den også. Så nemt skulle det ikke være. Jeg kan godt huske det her. Det er... Undskyld venner, det her det kommer til at tage et lille stykke tid, for jeg kan simpelthen ikke huske, hvad man skal. Vi skal spille et spil damp mod os selv, eller sådan noget pis. Det er psykopat-irriterende. Morten, din kæreste kan bare ikke forstå det. Vi føler os meget bæret over, at du har valgt os til. What the fuck? Kan man...
Der skulle det. Ej, irriterende. Godt. Sådan. Så godt, Morten. Og tak, for du kiggede med. Okay, det var første træk i det der lortespil der. Til gengæld så lukkede øjnene først, da han så Antichrist, da hun klipper klitorisen af sig selv. Det kunne jeg simpelthen. Klitorati. Ja. Det er også et virkelig klamme øjeblik. Klipsoris. Klipsoris, ja. Det er måske det ulækreste, jeg har set i en biograf. Der var en, der deciderede at løbe ud for Empire Bio og brækket sig ude i forjenen. Det kan jeg forstå. Det er også virkelig, virkelig godt lavet. Stor rotte. Lillerat. Ting. Jeg skal jo så ikke overlægge rækken på brættet. Så sker der endnu en træk. Godt spørgsmål, Esben. Jeg tror ikke, den eksisterer. Jeg tror også, den kvindelige orgasme er en myne i øvrigt. Det er fedt, det der. Der. Kom nu, din lille tab. Sådan. Fik du? Yes. Lidt problemer med at følge med nogle gange PlayStation, hva'? Ja. Noget mediebranchen har fundet på. Ja, det er nemlig. Slynget, sorry. Du fangede den, det er rigtigt. Have you been living in a cave? Det er godt husket, Julian. Det var det hende der, den skotske anmelder, skrev til mig. Kan du huske det, Elias, da vi snakkede om den der Game of Thrones ting? Ja. Have you been living in a cave? Der var den anden. Sådan. Ui. Hold da op. Det er som om, de ikke helt har vidst, hvordan de skulle slutte det, ikke? Sådan. Køkkenet. Yes, det kan jeg godt huske det her. Det er der en. Var det en lille burry? Ja. Er det der? Der. Sådan.
tror, det er sådan her. Jeg er ikke sikker. Hvis er lyspunkt, er det stadigvæk Mary for riget i sådan en sprit, kæmpe spritbeholder, stående inde på Centropa. Det har de i hvert fald lavet det på et tidspunkt. Det er, når man kommer ind i... Ja, hvad er det? Det er jo ikke en foyer. Det er jo det der store samlingsrum. Kæresten sidder i rummet ved siden af og råber af sin PhD. Det giver ekstra stemning. Jeg tror, det er meget mere uhyggeligt end det her nogle gange. Kæft, hvor er jeg glad for, at jeg ikke skal skrive det. Har jeg set Melancholia og Nymphomaniac? Er det værd at se? Jeg har ikke set Nymphomaniac endnu. Jeg har set Melancholia, jeg kunne ret godt lide. Ja, det kunne jeg også. Jeg har ikke set Nymphomaniac. Jeg orker næsten ikke. What the hell? Men hvis du ser Nymphomaniac, så vil jeg sige, så altså, se Directors Cut-udgaven. Den er bare også cirka kun 5,5 timer. Er der noget derinde, jeg har glemt? Man skulle stille den der, Jacob, din kæmpe idiot. Hvad gør det? Hvad er det andet, du har? Du har én ting til, du kan gøre noget med. Sådan. Hvad sker der så? Der. Into the Wolfman. Teen Wolf. Sådan. Er du klar på at se, hvad der sker nu, Elias? The ending? Fordi jeg tror, vi har formået at male hende. Simpelthen. Yes! That's it! It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. So close. This time, I almost had it. Og så starter man forfra. Skal du se her? Jeg er faktisk ret vild med den måde, de har valgt at lave afslutningen på. Se her, meget diskret. Det her er deres credits. Så kan man selv vælge at se dem. Det er meget cool. Det er meget sejt lavet. Ja. Så
Fed Kurt Trampedark simulator. Ja. Og så kan vi gå rundt og se alle de ting, du har fucket op. Fordi at du har troet, der var en hemmelig dør der, så har du væltet bogreolen i din kæmpe tosse, ikke? Må lige prøve at se, om man kan komme derind nu. Prøve at starte et nyt maleri. Ej, hvor. Se, hvor har han kædet rundt. Fucket alting op. Pisse stiv. Ej, hvad nu? Skal vi ned og hente nøglen? Ned i kælderen. Eller hvad? Ej, der har han også bare fucket rundt. Hvor kan nøglen være? Skal den være inde på kontoret måske? Til at komme ud, eller hvad? Nej, fordi jeg tror ikke, man kan forlade det. Kan man det? Nej, det har han ikke tænkt sig. Prøv at se der. Nej. Dear sir, this is a reminder that your payment was overdue as of January 26th last year. Enclosed is a statement of the account for your reference. Therefore, I must inform you that your order has been suspended. Ja. Det er fuldstændig rigtigt, Nox. Der er en deathclaw bag den der. Jeg ser meget frem til natluren, drenge. Mads, det bliver også hyggeligt. Du er lidt for glad for den titel. Super nøjeren. Det var her, vi havde alle vores gamle malerier, ikke? Jo. Nå, men de er jo ikke så dårlige. Det er bare ham, der ser dem sådan. Han har det ikke så godt. Men han maler hende konsekvent med et eller andet i ansigtet. Nej, det gør han ikke. Ej, det er alligevel det her sted i spillet, hvor jeg næsten havde sværest ved det. Det var herinde. Ligger der så ikke en eller anden fucking nøgle herinde? Jeg skal sikkert passe. Jo, selvfølgelig ligger den der. Alligevel 37, der stadig ser ned. Ja, godt gået. Det er fandme godt gået, venner. Nej, det er det her, der er kameraet for fanden. Nå, skal vi tage bukserne af? Yes, det har vi lovet. Men venner, hvor mange var det, I peakede med? 60. Jeg tror, det var 60, og så kunne vores internet... Så gik det godt. Det er det, vi ved nu, at loftet på en wifi-forbindelse, det er 60, der ser med. Sikke en speedrun. Jamen, Julian... Det var det rimelig meget, faktisk. Hvad fuck var det for en slutning? Slyngel er utilfreds. Ja, Slyngel, jeg har det også lidt på samme måde. Jeg synes, det var rigtig meget gode ting i det. Jeg synes, det var en fed stemning, og jeg synes, det var virkelig flot. Og den sidste tre kvarter... Jamen, der taber det... Det er som om, at der er et kapitel for meget, simpelthen. Ja, det er det. Men jeg må indrømme, at...
Nu er det jo sådan noget med, at nogle gange så er det rejsen derhen, der er vigtigere i destinationen. Ja. Og jeg føler faktisk, at... just don't get it in my eye. Jeg føler faktisk, at... at selve rejsen er okay. Det koster 130 kroner. Ja, Simon. Jeg føler mig ikke så bollet i røven. Nej, det synes jeg også. Jeg synes ikke, 130 er umenneskeligt. Det synes jeg ikke. Men jo, det er sådan noget med, hvis man nu skulle give det på en Honduras-skala, så ville jeg nok give det en god stor 3'er eller en lille 4'er. Ja, det vil jeg også ligge. Det kan jeg ikke helt beslutte mig om. Jeg tror, jeg ligger på en stor 3'er. Jamen, så vil jeg give det en 4'er, fordi så kunne vi mødes på 3,5, fordi ja. Det er det, jeg synes, det fortjener. Ja. Hamza, tak. Vi ser også selv frem til det. Det bliver sjovt. Det var skide hyggeligt. Det var virkelig hyggeligt, og det var så fedt, at I så med og kommenterede hele vejen igennem. Det er vi virkelig glade for. Ja, I er fandme seje. Det var I er meget sjovere end os med jeres kommentarer. Det er jeg faktisk lidt jaloux over. Men bliver lidt ved, så får I også til at se bedre ud. Ja, vi stjæler bare jeres jokes næste gang. Ja. Alle tre Mass Effect spil i én sætning. Ja. Det er en fucking god idé. Nu kommer der så noget af en tilståelse. Har du aldrig spillet? Men jeg har aldrig med vilje gennemført de sidste 3 timer af Mass Effect 3, fordi jeg havde hørt, at de skulle være så skuffende. Nå. Så jeg har aldrig ville give mig selv den skuffelse. Jeg synes faktisk, at det var lidt overdrevet. At det var så slemt. At det var så slemt. Det er også det, jeg har hørt nu, hvor hele fan-ragen den har lagt sig. At folk var sådan noget, nej, det var fint nok. Ja, jeg havde ikke noget problem. Chok Jakob giver en højere karakter end Esben. Altså Elias. Men ja, Mads, det er rigtigt. Det er jo svært glad for at give konsekvent 1 stjerne mindre end Elias. Ja. Kom nu med den... Hvad står der? Den top 3, jeg har ventet på i 2 timer. 67 minutter. Tak for i aften. Det var pissehyggeligt. BioShock Infinite foreslår Hamza. Selv tak, Esben. Og BioShock Infinite er... et spil, som jeg kun har til Xbox 360. Så vidt jeg ved. Så det er lidt noget lort. Kan vi lade os gennemføre på 3-4 timer? Ja, det kan du godt, hvis du virkelig løber igennem det. Hvis du spiller det på en rimelig let sværhedsgrad. Har du spillet det? Ja. Det har også nogle fede twists and turns. Commander Keen, også et godt forslag. Til gengæld, det må du ikke give det. Lyddesignet af det her spil, og musikken er pisse fed. Ja, det er virkelig godt. Det er virkelig, virkelig godt. Jamen der er altså, selve stilen i spillet, synes jeg er virkelig fed, og det er virkelig flot. Og det er meget, meget stemningsfyldt. Jeg synes bare ikke, de kommer helt i mål. Nej, det gør de heller ikke. Plus, at spillet bliver også sådan lidt, at det survival horror af den der gamle skole, kan jeg dø? Og det irriterer mig, at nogle gange, så skal man vade ind, altså i et eller andet uhyr, der befinder sig der i gang, for at blive slået omkuld, og så vågne op. Ja. Det synes jeg virker ulogisk. Ja. Og så er det trukket lidt for længe. Jamen, det er sgu et kapitel for langt. Ja. Og så kan man så sige det der med, at så får man mere for pengene. Men der er jo den der overbevisning, at ligesom med Alien Isolation, at jeg synes ikke, det handler om valuta for pengene, når det kommer til kvantitet. Og det er det, vi altid snakker om. Vi vil hellere have kvalitet, ligesom med Alien Isolation. Ja. Hvor jeg hellere har haft perfekte 10 timer end lidt slattende 15, ikke? Jo. Godt arbejde, boys. Tidligere kommentar var en dårlig joke. Skulle hilse for Misse. I er for fede. Jeg ved, hvad Misse er, Julian. Men Misse mange gange igen. Men selv tak. The Stanley Parable. Det er en god idé. Det er faktisk... tak for en god spiller, gutter, skriver Lars. Selv tak, Lars. Jeg håber, det bliver så godt for dig som nok også. Stanley Parable er en sjov idé, fordi det er sådan et satirespil, der har 1000 slutninger. Det passer ikke. Det har måske 28. Mm-hmm. Men det er meget metaspil. Det er meget sjovt, faktisk. Ja, fordi man kan sige, at selvom vores udgangspunkt var at fokusere på horrorspil... af de der 3-4 timers varighed, så det er måske svært at finde. Altså det er svært at finde nok spil, der er så perfekte som det her, til en oplagt mulighed, og jeg synes endda, måske endda det føles en time for langt. Nej, det passer ikke. En halv time for langt. En halv time for langt var det til sidst, ikke? Ja. Men altså, men... I til gengæld, undskyld jeg afbryder, men Telltales kapitler er måske en meget fed idé. Ja, ja, så kunne man tage dem. Deres episoder, hvor lang tid var de? 2-3 timer. Ja, det er rigtigt. Men vi kommer helt sikkert til at vende tilbage med det her. Det er et koncept, vi kører videre med. Det er super hyggeligt, det er super dejligt, og vi er enormt glade for, at I er så mange, der trods alt kigger med hele vejen og kommenterer og involverer jer i det her.
Det er super fedt. Super, super fedt. Men guys, come on, Outlast. Soma er også til at komme til for penge. Men har I ikke ordnet det før? Jo, det anmeldte vi. Og Soma orker jeg ikke at gennemgå igen. Nej. Soma er sådan noget med, at det er ret shitty gameplay, men det er så fed en historie. Ja. Men det bliver bare for langt. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan overskue igen. Nej. Det var hyggeligt. Jamen, slå ikke lige over. Ses, Hunter Duo Dudes. Vi ses, Berlin. Du er en, du er en champ. Næste gang må vi have lidt sprut og en enkelt pivehash. Det er i orden. Og vi laver skævspillere. Ja. Ja, det er en god idé. Ja. Men ja, var det ikke det? Det var vores debut som natspillere. Jeg synes, i betragtning af, at vi har gennemført det nu, og der stadig er 34, der ser med, og vi har fået 641 kommentarer, så tænker jeg, at det her det var en større succes, end jeg havde regnet med. Også mig. Og der har været lidt knas med opløsningen og det hele, og det tjekker vi op på til næste gang. Der er også nogen, der har foreslået, at vi kaster os over Twitch i stedet for YouTube. Det ser vi også nærmere på. Og også som nogen, der har foreslået at få et LAN-kabel, når vi sætter til i stedet for at køre Wi-Fi. Også et rigtig godt forslag. Det vil vi også se nærmere på, så det bliver så perfekt som muligt. Så der ikke er nogen, der behøver at sidde og se med på 144p. Det er ikke det fedeste. Nej, det kan vi ikke være bekendt. Nej. Men vi ser på det og gør det endnu federe til næste gang. Og næste gang, det bliver lige pludselig. Hold jer opdateret på Facebook, på Twitter. Og også i podcasten selvfølgelig, der kommer jeg også til at fortælle om, hvornår vi er tilbage. Og podcastmæssigt, der er vi tilbage om små 2 uger. Jeg er idiot. Det havde jeg faktisk tænkt mig at lægge ud til jer, når vi satte i gang, så folk kunne tænke over det. At vi skulle have dem til at foreslå en god top 3 i løbet af den her, fordi vi har ikke en god top 3 til næste gang. Ah, det er rigtigt. Det skulle jeg have tænkt over før, men den kommer til at forløbe sådan her, vi anmelder. London Has Fallen, opfølgeren til den cinematiske milepæl, Olympus Has Fallen, så anmelder vi. Vi har lavet en afstemning på Twitter og fundet ud af, at det skulle være med ca. 64%, at det skulle være bølgen, vi valgte frem for The Green Inferno. Så det kommer til at være London Has Fallen, skandinavisk disaster movie med bølgen, og hvad var den sidste? The Division. The Division, ja. Et lille spil, der kom ud for nylig, I har måske hørt om det. Som Clancy's The Division. Så er vi også glad. Men hvis I har det her til top 3, så fandt I os på Facebook, eller på Twitter, eller på vores mail, handuopodcast@gmail.com. Heino foreslår dårligste spil baseret på film. Ved du hvad, jeg kom faktisk til at tænke over, fordi den gode komiker Nanjari, han tweetede det for ikke så længe siden. Han tweetede, at jeg savner den gang, der blev lavet film, eller spil baseret på film. Det kan godt være, at de ikke altid var meget fede, men i det mindste dengang Phantom Menace udkom, ikke? Så fik vi en Phantom Menace-spil. Jeg ville gerne have haft et Force Awakens-spil. Ja. Det er lidt ærgerligt over, at man ikke får længere. Om det så var sådan lidt halsløg. Fuck det, det var bare fedt at blive i det univers lidt længere. Ja. Top Scares i gyserspil. Har vi ikke lavet den? Nej, ikke Top Scares i gyserspil. Nej, vi har lavet Top 3 Survival Horror-spil. Ja. Er det ikke sådan? Ja. Men gyserspil eller film, det er også en god idé. Så godt drikket. Ja, for PewDiePie, hvad kloven er for Kirby Enthusiast. Tak, Esben. Så godt. Godnat. God med dig. Ja, jeg vil meget gerne være den danske udgiver PewDiePie. Ja, vi er PewDiePies. Sådan er det. Men venner, I er fantastiske. Husk at lave din signatur sign-off. Ja. Hun har nogle gode... Husk... Indtil vi ses næste gang, have nogle gode fornøjelser med videospil. Hej hej, hvad du plejer at sige? Kom med. Indtil vi mødes næste gang. Vi er tilbage igen om små 2 uger med vores podcast. Og indtil vi høres ved igen, så vil vi bare... Hold da kæft, det går ikke ind. Så... Lige løbning. Take 2, kamera. Okay. Værsgo. Vi er tilbage igen om cirka 2 uger med vores podcast. Og indtil da må du bare have nogle fantastiske filmoplevelser, spiloplevelser og tv-serieoplevelser. Og tusind tak, fordi du og alle de andre har kigget med på den her streaming. Godnat, god aften, og sov godt, og have det fantastisk. Hej. Stop broadcasting, ven. Det har jeg.